Anders Kronborg og byder jer rigtig hjertelig velkommen til den her fysiske høring om chikane, trusler og vold i grundskolen. Velkommen til alle oplægsholdere, til tilhørende og ikke mindst også til udvalgsmedlemmerne. Nogle vil måske tænke, at lokalet det ikke er helt fyldt. Det er det heller ikke, men jeg kan sige, at det er suppleret op med folk, der også er med hjemmefra på Teams til den her høring. Og derfor skal I også i forbindelse med høringen bruge jeres mikrofoner, og hvis der er spørgsmål undervejs, vil der til de steder, der ikke er mikrofon, komme mikrofon rundt. Og det kan også være, at der kommer nogle spørgsmål fra dem, der er med derude på Teams. Baggrunden for høringen i dag, det er at få kortlagt omfanget af chikane, trusler og vold i grundskolen og se på udfordringen med, at den er stigende. En rapport fra det Nationale Forskningscenter for Arbejdsmiljø i 2018 viste klart, at hyppigheden af vold og trusler mod lærere er steget fra 2012 til 2016. Men der foregår også chikane, trusler og vold mellem elever, hvilket gør nogle elever utrygge ved at gå i skole. Det tager fokus fra undervisningen, og det mindsker trivsel og elevernes lyst til at gå i skole. Så formålet med høringen i dag, det er at få belyst dels omfanget, men også årsagen til den stigende chikane, trusler og vold i skolen, og klarlægge skolen og lærernes handlemuligheder. I sidste del af høringen, der får vi også besøg af børne- og undervisningsministeren, som vil være til stede, og hun vil også give et indlæg på høringen. Jeg vil gerne, inden vi går i gang, og inden jeg lige præsenterer oplægsholderne, ret en særlig tak til det underudvalg, der har stået for planlægningen af den her høring, og ikke mindst også ret en særlig tak til Alex Arntzen fra Dansk Folkeparti, som var en af hovedinitiativtagerne til at få fremmet, at vi fik sådan en høring om vold, trusler og chikane i vores grundskole. Høringen den er opdelt i fire runder. Efter hver runde der er der afsat 10 minutter til opklarende spørgsmål fra oplægsholderne, bortset fra sidste runde, hvor vi har 20 minutter til vores rådighed. Vi gør det på den måde, at medlemmerne, som sidder her foran, de har, om man så må sige, serveretten til at stille spørgsmål i første omgang, og vi plejer også at have tid til, at de andre kan have mulighed for at stille spørgsmål undervejs. Men lige en kort præsentation af oplægsholderne. Vi har i dag Lars Peter Andersen med, som er medforfatter på rapporten fra 2018, og som aktuelt er leder af et 3-årigt forskningsprojekt om chikane, trusler og vold mod lærere i den danske grundskole. Jeg tror, jeg skal flytte mig for pyoriet her. Så har vi også Per Fibæk Larsen med, som blandt andet er forfatter og medforfatter til en lang række bøger om pædagogik og didaktik. Vi har Christina Poulsen, som blandt andet forsker i skolens hverdagsliv med fokus på udsatte børn og unge. Vi har også Jens Vestergaard med, som er professor i strafferet, og som gennem årene har beskæftiget sig indgående med reglerne omkring magtanvendelse og foranstaltninger i forhold til børn og unge. Så har vi også Heidi Johannesen med, som er juridisk ansvarlig for den nationale klageinstans mod mobning. Og vi har også et oplæg med fra skoleleder Thomas Gorte Johansen fra Hvidovre Hverdagsskole, hvor der konkret bliver erfaret i forhold til udfordringerne og hvordan disse løses og hvordan man kan anvende praksis. Vi har Claus Hjortdal med for Danmarks Skolelederforening, og vi har også Dorte Lange med fra Danmarks Lærerforening. Og endelig så har vi næstformand Monika Lindel Jørgensen fra Frie Skolers Lærerforening med. Så jeg vil tillade mig at starte den her konference med at give ordet til Lars Peter Andersen. Værsgo. Ja, og tak fordi jeg måtte komme. Mit navn det er Lars Peter Andersen, og jeg er seniorforsker på Arbejdsmedicinsk Klinik i Herning. Og jeg har fået et opdrag, der hedder, at jeg skal fortælle om udbredelsen eller hyppigheden af chikane, trusler og vold i folkeskolen, baseret på nogle undersøgelser, som jeg har været med til at lave. Jeg var medforfatter på den rapport, som der blev omtalt lige før fra 2018 fra NFA, og jeg er hovedforfatter på en rapport, som er lige på trapperne, som omhandler det samme, hvor jeg vil præsentere nogle af resultaterne.
også i dag. Ja. Det, jeg vil fortælle om, det er, at først og fremmest så vil jeg fortælle om udbredelsen af chikane, trusler og vold mod underviserne i den danske folkeskole. Men modsat alle de andre oplægsholdere, så har jeg faktisk fået 10 minutter plus 10 minutter. Så jeg har tilladt mig at brede mig lidt mere ud end bare, eller kun at snakke om udbredelsen, men også lidt, komme lidt ind omkring på, hvad er det for nogle situationer, hvad er det for nogle børn, og hvad er ledernes og undervisernes bedste bud på, hvordan man kan forebygge vold og trusler i folkeskolen. Det var meningen, at Arbejdstilsynet skulle have kommet efter mig, men det gør de ikke, og derfor har jeg så fået lidt mere tid. Ja, hvis man skal kilder til belysning af omfanget af chikane, trusler og vold i folkeskolen, der er sådan forskellige kilder, som jeg vil benytte mig i dag. Der er arbejde- og helbredsundersøgelsen fra NFA, som er undersøgelser, som kører hver andet år. Så er der den her undersøgelse fra NFA for 2018, som hedder undersøgelse af chikane og trusler og vold. Trusler om vold og fysisk vold rettet mod undervisningspersonalet i udvalgte skoler. Og så er der resultater fra en rapport, som er på trapperne, som hedder chikane, trusler og vold mod undervisere i den danske folkeskole. Det er en rapport, som kommer fra Arbejdsmedicinsk Klinik i Herning lige om lidt. Den er på trapperne. Hvis vi starter med at kigge på arbejde- og helbredsundersøgelsen fra NFA, så er det sådan, at NFA hver andet år gennemfører nogle store lønmodtagerundersøgelser, som det hedder, hvor man sender spørgeskema ud til en bred gruppe af lønmodtagere, alle mulige brancher, selvfølgelig også lærere. Og de bliver spurgt om mange ting, og de bliver blandt andet også spurgt, om de har været udsat for vold eller trusler det seneste år på deres arbejde. Og som det kan ses her på grafen, som går fra 2012 til 2018, så kan man se, at der er en stigning af lærere, som rapporterer, at de har været udsat for trusler. Det er den blå linje. Den går fra 15,9 i 2012 til 20,9 i 2018. Og man ser den samme tendens med vold, som i den periode fra 2012 til 2018 stiger fra, at der er 13% af lærerne, som oplever, at de er udsat for vold på deres arbejde i folkeskolen mindst én gang, og det stiger til 20,2 i samme periode. Hvis vi kigger på NFA-undersøgelsen fra 2018, så bestod den af 18, der deltog 18 folkeskoler. Der var et særligt udvalgelseskriterie, som er lige værd at bemærke. Det er en undersøgelse, som blev bestilt af Undervisningsministeriet, og det var at undersøge problematik omkring vold og trusler i folkeskolen, og derfor valgte vi som et udvælgelseskriterie, at vi ville have skoler med, hvor vi vidste, at der var problemer med vold og trusler. Og derfor fik vi 9 af skolerne, det vil sige halvdelen af skolerne, der vidste vi, at Arbejdstilsynet havde været forbi og givet et påbud eller en anbefaling om at gøre noget ved den her problematik. Det vil sige, at halvdelen af skolerne havde vi en formodning om, at der var problemer med vold og trusler. Den anden halvdel, de andre 9 skoler, er tilfældigt udvalgte. Men der var 18 skoler med, og det blev indsamlet i slutningen af året i 2017. Vi sendte spørgeskema ud til næsten 1200 lærere, og der var 632, der svarede, ca. 53%. I den her undersøgelse det er det jo rigtig svært at få skolerne med, fordi mange skoleledere, som ligesom er gatekeeper i det her, vi ringer til skolerne og spørger skolelederen, om de vil være med på skolen. Mange skoleledere siger nej tak, fordi de har travlt, fordi der er mange undersøgelser i forvejen, men i øvrigt synes, at det er et meget relevant emne. Cirka 50% af skolelederne sagde nej tak til at deltage. Så det er sådan baggrunden. Og hvad fandt vi i den undersøgelse så? Ja, som I kan se på den her graf, så fandt vi nogle helt andre hyppigheder end dem, jeg præsenterede lige før. Og her spurgte vi om mange ting, blandt andet om underviseren havde været udsat for en række hændelser. Vi spurgte på en anden måde i arbejde- og helbredsundersøgelsen. Vi havde sådan nogle tjeklister. Har du været udsat for at blive sparket inden for det seneste år? Er du blevet skubbet? Er du blevet nappet? Og på den måde kunne lærerne så krydse af, ja, det er dagligt, det er ugenligt, det er månedligt, det er sjældent, eller det er jeg slet ikke. Så lærerne blev præsenteret for sådan nogle tjeklister, som afspejler chikanerende hændelser, truende hændelser, voldelige hændelser, og så kunne de krydse af, om de er udsat for de her hændelser, og hvor ofte de er udsat for de her hændelser. Og som I kan se, så er der 70% af lærerne, som mindst én gang inden for det seneste år, har rapporteret, at de har været udsat for en hændelse, som har karakteret chikane. Der er 55% af underviserne, som mindst én gang inden for det seneste år, rapporterer, at de oplever, at de har været udsat for en trusselshændelse. Og der er 51%, som inden for det seneste år rapporterer,
at de har været udsat for en voldshændelse. Hvis vi så kigger på den undersøgelse, som er lige på trapperne, som kommer fra min arbejdsplads, Arbejdsmedicinsk Klinik i Herning, så er den egentlig en gentagelse af NFA-undersøgelsen fra 2018, den er bare større. Vi har 105 skoler med, i stedet for 18 skoler. Vi har tilstræbt, at det skal være en repræsentativ undersøgelse. Men det viste sig ret hurtigt, det var ret vanskeligt, fordi vi løb ind i, at rigtig mange skoler igen sagde nej tak til at deltage. Så her, i stedet for, at det var halvdelen af skolelederne, der sagde nej tak, så var det faktisk 2/3 af skolelederne, der sagde nej tak til at deltage i undersøgelsen. Og især var det vanskeligt at rekruttere skoler for hovedstadsområdet. Men det lykkedes dog at få 105 skoler med. Vi har skoler for hovedstadsområdet, vi har skoler fra de store byer, fra de små byer, på landet og på øerne osv. Så det er en bred vifte af forskellige almene folkeskoler. Ja, og som I kan se, vi har sendt spørgeskemaet ud til næsten 5.000 lærere, og der er 34, som udfyldte spørgeskemaet. Det giver en svarprocent på 47%. Ligeledes så har vi svar for 230 ledere, og det er resultaterne fra den her første måling, vi præsenterer i dag. Vi laver den opfølgende måling året efter. Selvom det var vanskeligt at rekruttere skolerne, og selvom man kan sige, at svarprocenten måske kun er på 47%, så afspejler deltagerne sammensætningen af lærere i Danmark mål på køn og alder. Så der er en vis repræsentativitet i besvarelserne. Og hvad finder vi så i den her undersøgelse? Vi finder også høje hyppigheder af chikane. Digital chikane finder vi mindre af, trusler og vold. Vi har spurgt på samme måde, om lærerne har været udsat for de her hændelser, som vi har defineret som chikane, som vi har defineret som digital chikane, trusler eller vold. Og så kan de krydse af på samme måde, om vi har været udsat for de her hændelser, og det kan være dagligt, det kan være ugentligt, det kan være månedligt, sjældnere eller aldrig. Og her kan vi se, at 86% af lærerne, de rapporterer, at de mindst én gang inden for det seneste år har været udsat for en hændelse, som er chikane. Og som vi kan se, der er der faktisk også mange skoleledere, der beretter, at det her, de har været. Hvad angår digital chikane, så kan I se, så er det ikke ret mange, 11%, som oplever, at de har været udsat for det mindst én gang inden for en seneste år. Omvendt, så er der flere ledere, som rapporterer, at det har de været udsat for. Hvis vi kigger på hyppigheden af trusler og vold, så er det næsten 45% af underviserne, som rapporterer, at de har været udsat for mindst én trusselshændelse inden for det seneste år, og har det samme med vold. 45% rapporterer, at de har været udsat for en voldshændelse mindst én gang inden for det seneste år. Hyppighederne for lederne er lidt lavere. Ja, og så kan vi jo sammenligne de her undersøgelser og sige, det var pokkers, der er der stor forskel på hyppigheden af vold og trusler. Hvad kan det skyldes? Den første undersøgelse, arbejde helbredsundersøgelsen, den som står længst over til venstre for jer, med nogle hyppigheder omkring 20%. Det adskiller sig noget fra de to andre undersøgelser, som finder hyppigheder omkring 50% på trusler og vold. Og hvordan kan det være? Det skyldes sandsynligvis den måde, undersøgelserne er bygget op på. Arbejde helbredsundersøgelsen, der spørger man sådan meget bredt, har du inden for det sidste år været udsat for trusler eller vold på din arbejdsplads? Og når man spørger lærere om det, så vil mange sige nej, for de tænker ikke, der er ikke vold, der er ikke trusler. Vores børn på vores skole er ikke voldelige, og det er også et dramatisk ord til at beskrive elever. Men derimod, hvis man spørger lærerne, har du oplevet at blive sparket, har du oplevet at blive krasset, har du oplevet at blive skubbet, ja, så kan I se, så er der mange, der genkender, at det har de rent faktisk været udsat for. Så derfor er det forskellen mellem de her to undersøgelser, det er den måde, vi har spurgt på. Så er der lidt forskel på NFA-undersøgelsen og AMK-undersøgelsen, og det skyldes, at NFA-undersøgelsen, der havde vi på forhold udvalgt halvdelen af skolerne, hvor vi havde en formodning om, at der var problemer med vold og trusler. Så derfor er der angiveligt lidt højere hyppigheder på den. Men hvis jeg skulle summe op på det her, så vil jeg sige, at det tyder på, at i hyppigheden af vold og trusler i folkeskolen ligger på 45-50% af underviserne, som mindst én gang inden for det seneste år har været udsat for sådan en hændelse i deres arbejde som lærer eller underviser. Ja, og hvis vi så kigger lidt på, jamen hvad er det så for nogle hændelser, de er udsat for?
Det skulle komme her, ja. Hvad er det for nogle hyppigt forekommende typer af chikane? Så kan I se, det er vedvarende chikane eller forstyrrelse af undervisningen, rettet mod underviseren. Det er omkring 30%, der oplever. Det er, at en elev har truet med at udtale sig negativt omkring underviseren til andre, for eksempel forældre eller andre undervisere. Det er der også omkring 30%, der har oplevet. Og så er det, at man bliver kaldt nogle nedværdigende ting, som jeg ikke vil tage i min mund her. Og det er der faktisk 52%, som mindst én gang inden for det seneste år har oplevet. Den sidste, altså at blive kaldt nogle grimme ting, nogle nedværdige ting, det er hyppigst forekommet. Der er faktisk næsten 11%, som oplever det ugentligt, og der er 3,3%, som oplever det hver eneste dag, de på arbejde, som underviser i folkeskolen. Hvis vi kigger på digital chikane, som kommer her, så kan I se, altså det er langt lavere hyppigheder. Men det er hændelser, som at blive gjort opmærksom på, at man omtales negativt i lukkede grupper på sociale medier af forældre. Det kan være Facebook. Det er der 4,6 i alt, der oplever mindst én gang inden for det seneste år. Og det er at blive gjort opmærksom på, at man omtales negativt i lukkede grupper på sociale medier. Men af eleverne, det er der 2,8%, som oplever mindst én gang inden for det seneste år. Eller det er, at man mod sin vilje bliver filmet i timer eller andre steder på skolen og udstillet på sociale medier, som der er cirka 5%, der oplever mindst én gang inden for det seneste år. Men læg mærke til, at hyppighederne er langt lavere end for chikane. Hvis vi kigger på, hvad er det så for nogle trusler, som lærerne oplever at være udsat for, så kan I se, at det er at blive truet med en genstand, f.eks. en saks, eller en pegepind, eller en blyant. Det er der 26%, som har oplevet mindst én gang inden for det seneste år. Det er at blive råbt ad på truende vis, eller skældt ud på en truende facon. Det er der 40%, som har oplevet mindst én gang inden for det seneste år. Og det er at blive truet med bank. Det er der næsten 15%, som har oplevet mindst én gang inden for det seneste år. Hvis vi zoomer lidt ind, så er der 6,3, som oplever ugentligt at blive råbt ad på truende vis, og der er 2,3, som oplever ugentligt at blive truet med bank i deres arbejde som underviser i folkeskolen. Og hvis vi kigger på, hvad det er for nogle typer af vold, så kan vi se, det er, at lærerne, underviserne, det er, at de oplever at blive skubbet til. Det er der 27%, som har oplevet mindst én gang inden for det seneste år. Det er at blive sparket. Det er der også 27%, som har oplevet mindst én gang inden for det seneste år. Eller det er at blive slået. Det er der 35%, som har oplevet mindst én gang inden for det seneste år. Der er 4,8%, som oplever månedligt at blive skubbet til og sparket. Og omkring 2% oplever det ugentligt. 5,6% af underviserne oplever månedligt at blive slået, mens 2,9% oplever at blive slået én gang om ugen, og det er som underviser i folkeskolen. Så hvis vi samler lidt op på det her, så vil mit bud være, at der er mange, omkring halvdelen af underviserne, oplever mindst én gang inden for et år at være udsat for trusler og vold, og endnu flere oplever chikanerende hændelser mindst én gang inden for det seneste år. De færreste selvfølgelig udsættes for de her ting dagligt, ugentligt, men der er alligevel en mængde, som oplever det ret tit i deres arbejde som underviser i folkeskolen. Og så er det jo så, at jeg var så heldig at have lidt mere tid, så jeg kan brede mig lidt ud og kigge på, hvad er det for nogle skoler, hvad er det for nogle situationer, hvad er det for nogle tidspunkter, de her hændelser, de sker. Og her kan vi kigge lidt. Jeg har nogle data her, hvor vi har kigget på skolestørrelsen. Er der en sammenhæng mellem de her hændelser og så skolestørrelsen? Og vi har delt skolerne op i fire grupper. 0-200 elever, 200-400, 400-600 og større skoler. Og det, man kan se her, det er, det ser ud til, at chikane, det forekommer lidt hyppigere på skoler, hvor der er 200-400 elever. Og de andre former, digital chikane, trusler og vold, det ser ikke ud til, at der er de helt store forskelle på hyppigheden af de her hændelser og størrelsen af skolen. Så umiddelbart vil jeg sige, hyppigheden af de her hændelser, chikane, digital chikane, trusler og vold, det ser ikke ud til at være forbundet med skolestørrelsen. Det, det derimod ser ud til at være forbundet med, det er alderen på eleverne. Vi spurgte i vores undersøgelse her, som kommer lige om lidt, hvor vi har spurgt
eller 2300 lærere har undersvaret. Vi har spurgt dem, hvor de oplever, at chikane, vold og trusler hyppigt forekommer. Og her kan det tydeligt ses, at chikane, trusler og vold meget tydeligt hyppigt forekommer i indskoling. 45% af underviserne mener det. Og dernæst mellemtrin og til sidst i udskoling. Og det her resultat, at det hyppigt forekommer i indskoling, det er nøjagtigt det samme, som vi fandt i den undersøgelse fra 2018. Så man kan sige, at nu er der to undersøgelser, som helt tydeligt viser, at vold, chikane og trusler, det typisk foregår i indskoling, altså børn fra 0. til 3. klasse. Så har vi også spurgt på hvilket tidspunkt underviserne mener, at de her hændelser typisk forekommer. Og den kan vi se her, og vi kan se den søjle midt i. De fleste svarer, 35,7 svarer det, at de oplever, at det får vold, trusler og chikane. Det forekommer typisk om eftermiddagen i undervisningen. Det er ikke om eftermiddagen i frikvarteret, det er det også, men det er en langt mindre hyppighed. Det er langt de fleste. Det største antal af lærerne, de oplever, at chikane, vold og trusler, det forekommer i undervisning, og det forekommer om eftermiddagen. Og det her resultat, det er nøjagtigt identisk med resultatet fra NFA-undersøgelsen i 2018. Så nu er der to undersøgelser, der viser, at der er åbenbart et tidspunkt over middag i undervisning, som er et tidspunkt, hvor der forekommer hyppigere chikane, vold og trusler end på de andre tidspunkter i løbet af dagen. Så har vi også spurgt lærerne, hvad er det så for nogle situationer, det her det opstår? Og her kan I se, at der er sådan en lang række situationer, som lærerne er blevet bedt om at krydse af, om det er situationer, hvor de mener, der opstår chikane, trusler eller vold, eller udreagerende adfærd. Og så kan lærerne krydse af, de kan sige, at det gør det altid, det får så værdien 5, eller de kan krydse af, det gør det aldrig, det har så værdien 1. Så hvis nu alle svarer altid på et af de her udsagn, så vil gennemsnittet selvfølgelig være 5. Og det betyder, at jo højere det her gennemsnit er, jo flere undervisere mener, at det er i den situation, det forekommer. Og det, I kan se ud af den her figur, det er, at det er situationerne, at lærerne sætter, eller at underviserne sætter grænser for elevernes adfærd, eller når underviserne stiller krav til eleverne, det er de situationer, som de fleste lærere mener, at der er de her situationer med chikane, vold eller trusler opstår. Derefter følger, at det kan være situationer, hvor eleverne har svært ved at falde til ro, fordi der er sket noget i frikvarteret, eller det kan være konflikter fra frikvarteret, som fortsætter ind i timerne. Så har vi også spurgt både underviserne og lederne, hvad de tænker, der er vigtigst i forhold til at forebygge vold og trusler i folkeskolen. Og det er jo sådan et åbent spørgsmål, hvor de kunne skrive fritekst. Og det har vi så kategoriseret i nogle kategorier, som I kan se hen af slidet her. Og man kan se, at underviserne og lederne både er enige, og de er også uenige i forhold til, hvad de mener, der er vigtigst i forhold til at forebygge vold og trusler i folkeskolen. Som det kan ses, så mener 15%, det er den helt herovre i den side, de mener 5% af underviserne cirka, de mener, at en bedre normering er løsning på eller det er det bedste og det vigtigste middel til at forebygge vold og trusler i folkeskolen. Det er der 5% af underviserne, der mener. Det er der til gengæld ikke ret mange ledere, der viser. Det er kun 2%. Derimod så er der mange ledere, som mener, at det vigtigste i forhold til at forebygge vold og trusler i folkeskolen, det er, at underviserne udvikler eller har de rigtige kompetencer. Og det er kompetencer i forhold til konfliktløsning. Det er kompetencer i forhold til at imødekomme behov for børn, som har særlige behov. Det er der egentlig også ret en pæn del af underviserne, som også mener. Begge parter, både lederen og mener, og underviserne mener, at den kategori, som hedder voldsforebyggelsesklima, som vi har kaldt det, det dækker over, at man har retningslinjer, det dækker over, at man har procedurer, det dækker over, at man har praksis og politikker i forhold til at forebygge og håndtere vold og trusler på skolen, og de er aktive. Det mener 35% af underviserne, at det er det vigtigste i forhold til at forebygge vold og trusler, og det er der faktisk også mange ledere, som mener. Så man kan sige, både ledere og undervisere har nogle bud på, hvad der er vigtigst i forhold til at forebygge vold og trusler, men der er også nogle uenigheder. Ja, opsamlingen her til sidst, det vil være, at vi så før, vold og trusler, det er hyppigt forekommen i
folkeskolen, og halvdelen cirka er udsat for en trusselshændelse eller en voldshændelse af underviserne mindst én gang i løbet af et år. Det forekommer typisk i indskolingen. Chikane, trusler og vold, skulle der stå. Det forekommer oftest i indskolingen. Det forekommer oftest i undervisningen om eftermiddagen. Og det forekommer oftest, når underviseren sætter grænser eller stiller krav til eleven. Og både lærere eller ledere og undervisere mener, at udviklingen af kompetencer og det her begreb, som vi kalder voldsforebyggelsesklima, altså at man har praksis, politikker og procedurer og retningslinjer i forhold til at forebygge og håndtere vold og trusler, det er vigtigst i forhold til at forebygge chikane, trusler og vold i folkeskolen. Og det var mit sidste slide. Jamen, tusind tak for en spændende indflyvning til det her emne. Inden vi lige går over til spørgsmål, vil jeg lige præsentere, hvilke politikere, der er her også til de seere, der følger med. Det er Jakob Sølhøj fra Enhedslisten, så er det Mette Thiesen fra Ny Borgerlig, Ken Mikkelsen fra Venstre, Anne Mathisen fra Venstre, Alex Arntzen fra Dansk Folkeparti, Lotte Rod fra Det Radikale Venstre og Marianne Jelved fra Det Radikale Venstre. Og så ude på Skyen eller Teams, der har vi Jens Jol med fra Socialdemokratiet, Marie Krarup med fra Dansk Folkeparti og Ellen Trane Nørby med fra Venstre. Og jeg kan se, den første, der ønsker et spørgsmål, det er Alex Arntzen. Værsgo. Tak. Det var en fornøjelse at lytte til dig. Meget spændende. Godt arbejde. Mit spørgsmål er egentlig meget konkret. I ministeriets undersøgelse kunne man ret tydeligt se, hvilke skoler, der havde voldsomme problemer. Og hvis man kendte lidt til de skoler, så kunne man se, at det ofte var indvandrertunge skoler, hvor volden i højere grad viste sig. Er det noget, du har kunne se i de efterfølgende undersøgelser? Det korte svar er nej. Og det er fordi, den undersøgelse, vi har lavet, er finansieret af Arbejdsmiljøforskningsfonden. Så vi har fokus på arbejdsmiljøet. Så vi har ingen data på skolerne ud over størrelsen. Altså, vi har ikke nogen data på socioøkonomi eller noget som helst på dem. Så det har vi ikke. Tak for det. Vi kan sagtens nå et spørgsmål yderligere. Lotte Rod for Det Radikale Venstre. Værsgo. Tak for en meget spændende fremgang eller fremlæggelse her. Jeg kunne godt tænke mig at spørge dig lidt ind til forskellen på undersøgelserne, fordi det ved vi jo også fra andre ting. Jo mere præcis man spørger, jo højere tal får man. Men alligevel får jeg lyst til sådan at spørge lidt ind i, ved vi egentlig noget om det også kan skyldes, at læreren ikke nødvendigvis opfatter det som vold? Altså fordi det viser jo billedet her af, at det jo især er de små børn, som reagerer. Og hvis man som lærer er derhenne sidst på eftermiddagen, ser et barn, som er ude af sig selv og dermed skubber til en, om man så nødvendigvis opfatter det som vold, eller om man i virkeligheden godt forstår, hvorfor det er, barnet reagerer sådan. Det kan jo også gøre, at der kommer forskel i, hvordan man svarer. Er der yderligere spørgsmål, inden der bliver besvaret? Mette Thiesen fra Ny Borgerlig, værsgo. Ja, tusind tak for en rigtig god indflyvning, som Alex også sagde. Og jeg synes jo, det taler ind i hvert fald den undersøgelse, vi så fra ministeriet, taler jo også ind i det her, som vi også har drøftet i forbindelse med den del af barnets lov, som lå på udlændingeområdet, hvor vi jo kan se desværre, at der skal fire gange så mange underretninger til for et barn med anden etnisk baggrund, at der bliver reageret på det, end med et dansk barn. Så der er jo tydeligvis noget berøringsangst, desværre, som jo går ud over de her børn også ude i skolerne. Så egentlig bare sådan tak for også den her indflyvning, som jo i talsætter et meget, meget konkret problem, som skal tages hånd op. Og jeg er sådan set også enig, nu er jeg selv skolelærer, og hvad hedder det, og jeg har faktisk aldrig oplevet, altså jeg er en af dem, som jeg har aldrig oplevet, at vold, men jeg tror, du har en god pointe også, Lotte, i at det her med ud på eftermiddagstimerne, hvad er det, vi definerer som vold, så hvad skal man sige, så det er i hvert fald for min del af det, men egentlig bare tak for en super god indflyvning til det her område. Anne Mathisen for Venstre, værsgo. Ja, tak. Tusind tak, som de andre også siger, for et fint indlæg her fra starten. Jeg må sige, måske bare en kommentar. Noget af det, som egentlig overrasker mig mest i det, vi nu har fået præsenteret, det er faktisk, at det er indskolingen. Jeg tror nok, hvis man har spurgt mig ud på gangen, inden vi skulle ind til den her høring, så har jeg tænkt, det er formentlig de ældste elever, at det her, rent sagt, forekommer hyppigst. Jeg ved godt, det er måske ikke din opgave, det kan vi måske ind på senere, men
kunne du måske have alligevel en kommentar i forhold til, hvorfor må det her det er hyppigst i indskolingen? Altså det er nok det, jeg er mest overrasket over, når vi har præsenteret dit indlæg. Tak for det. Så får du lov til at besvare. Værsgo. Nu skal du spurgte Lotte Rod om, ja, hvordan man opfatter det her spørgsmål. Og min erfaring nu, jeg har interviewet ret mange lærere om den her problematik, og det er, at de opfatter ikke, når eleverne sparker, slår eller krasser de her hændelser. De oplever ikke det vold og trusler. Vold og trusler er det er et voldsomt ord at bruge om børn. De definerer, at børnene reagerer, og de reagerer ud af. Så derfor er det, at den undersøgelse for arbejdet helper, at de finder lavere hyppigheder. For jeg tror, når lærerne bliver præsenteret i spørgsmål, man har været udsat for vold og trusler på sit arbejde, så tænker de, det gør de ikke. Men jeg har oplevet i den samme interviewsituation at spørge en lærer, har du været udsat for vold og trusler på dit arbejde? Nej, nej, siger de. Det sker da ikke på vores skole. Og så kan jeg bagefter spørge dem, har du oplevet at blive sparket eller skubbet? Ja, ja, det har jeg oplevet flere gange, siger de så. Og det er jo fordi, de ord passer ikke, de får voldsomme til elever. Men det er jo de her hændelser. De forekommer, at man bliver skubbet, sparket eller krasset. Men det er i situationer, hvor børnene reagerer, og lærerne definerer det snarere som udadreagerende adfærd end en vold og trusler. Og så spurgte du spurgte det der om indskolen, det kunne være overraskende. Og hvordan det kan være, det kan nogle af jer måske svare på. Men når jeg har spurgt lærerne, så altså, det er et komplekst problem. Der er ikke et svar på det. Men en af tingene, som lærerne beretter, det er, at mange... Jeg kan huske, der var en skoleleder, som jeg synes beskrev det rigtig flot, at han sagde, at mange børn i dag er rigtig meget kompetente, selvkompetente. De kan gå op til mig som skoleleder og præsentere sig og fortælle sjove ting og fortælle, at nu vil jeg gerne lære matematik, for jeg vil gerne lære astronaut, så jeg glæder mig til at komme i skole. Sådan meget selvkompetente. Men de har svært ved at indgå i et fællesskab, og folkeskolen er et fællesskab. Og så sagde han det her, at når vi har for mange prinser og prinsesser i en klasse, så går det galt, fordi folkeskolen er et fællesskab. Men jeg tror, det er en problematik, som der er rigtig mange årsager til, og mange, der er ikke et enkelt greb, der løser det her. Og så vil jeg også lige sige sådan til... Altså, det her med, hvor det er, altså hvilke skoler det er. I den NFA-undersøgelse, vi lavede i 2018, der havde vi et mål for socioøkonomi. Og der kunne vi ikke se, at der var forskel på dem med høj socioøkonomi status og dem med lavere socioøkonomi. Der var forskel, men forskellen var ikke stor nok til, at man kunne sige, at den var sikker. Det kunne lige så godt være en tilfældighed. Det var få skoler, vi havde med. Så det er det tætteste, jeg har på det. Men hvis man skulle videre med det, så har vi jo altså 105 skoler her i den her undersøgelse. Vi har vold og trusler mål to gange, men vi har ikke et mål på nuværende tidspunkt, hvor vi kan koble det til socioøkonomi, men det kunne man jo selvfølgelig gøre. Men det kræver så lige en bevilling fra udvalget. Jamen, så vil jeg sige tusind tak til Lars Peter Andersen. Tak for den her runde. Så går vi over til næste runde, og der vil jeg give ordet videre til vores næste oplægsholder, som er Per Fibæk Larsen. Og du har så kun 10 minutter. Værsgo. Ja, tak for det. For sådan den forholdsvis eksakte videnskab hos Lars Peter, så bevæger vi os nu over til og noget mere, lidt mere, skal vi kalde det spekulativt, nemlig hvad kan være årsagerne til det her? Og derfor bliver det også sværere at give helt præcise svar, men jeg vil i hvert fald... komme med nogle bud. Jeg går ud fra den antagelse, at når der er problemer med lærernes autoritet i klasseværelser i skolen, så afspejler det noget omkring lærernes autoritet i samfundet som helhed. Og jeg tror også, at det er der, vi skal prøve at gøre noget ved problemet, prøve at løse det, så at sige, altså af indirekte vej. Jeg tror ikke, vi kan gøre meget ved direkte at forsøge at påvirke børnene. De små børn der i indskolingen er jo formodentlig ikke særlig modtagelige for forskellige, hvad skal man sige, officielle foranstaltninger, men vi kan gøre noget for mere generelt at hæve lærernes autoritet og skabe større respekt om dem. For at se det sådan lidt provokerende, så kan man ikke behandle lærerne som en underordnet servicemedarbejder, og så forvente, at hun har respekt i klasseværelset. Tingene følges ad.
Og når vi ser det her problem vokse, så tror jeg, det hænger sammen med, at hvis vi ser det over lidt historisk spænd, så er lærernes autoritet blevet forringet. Det er en stor, kompleks diskussion, som har mange aspekter. Jeg giver nogle bud på, hvad kan være grunden til det her. Altså, hvis vi ser det i et længere historisk perspektiv, så var læreren tidligere en lokal foregangsmand. Det var en mand dengang. Folkelæreren blev vedkommende også kaldt af nogen, og er i dag mere blevet reduceret til en servicemedarbejder i en velfærdsinstitution. Og det medfører selvfølgelig en dalende prestige. Der er også relativt set sket noget med lærernes uddannelse i forhold til forældrene, altså hvor læreren i gamle dage sammen med sognepræsten var den højst uddannede i sognet, så har læreren i dag en uddannelse omkring befolkningens gennemsnit. Der er sket noget med lærernes formelle indflydelse også. Lærerrådet blev nedlagt i 1990. Lærerrådet havde en direkte bestemmende myndighed over forskellige ting i skolen, men det blev altså nedlagt i 1990, og lærernes indflydelse blev reduceret til en rådgivende og høringsrettet indflydelse. Det blev yderligere forstærket i forbindelse med lovindgreb og skolereform i 2013 og 2014, hvor den udvidede ledelsesret hos skolelederen blev understreget. Man kan også sige, at den udvikling, vi har set i de sidste cirka 25 år, med PISA, nationale test og andre former for test osv., er en form for intensiveret overvågning af læreren, som er svært at tolke som andet end en form for mistillid til lærerne. Og det påvirker selvfølgelig lærernes status, at forældre, elever osv. oplever, at det i den grad åbenbart er nødvendigt og med så tæt overvågning af lærernes arbejde og præstation. I de senere år har vi desværre også set, at der er kommet flere uuddannede lærere i vores skole, fordi det er, især i nogle dele af landet, er det vanskeligt at få lærerstillinger besat med uddannede lærere. Det har efter min vurdering en ret uheldig indflydelse på lærernes status og autoritet, fordi det ligesom jo uundgåeligt sender et signal til elever og forældre osv. om, at her har vi at gøre med et job, der godt kan bestrides af folk, der ikke er uddannet til det. Så det ser ud til, at den tendens til flere uuddannede lærere desværre breder sig, og det tror jeg risikerer at have en temmelig negativ indflydelse på lærernes status. Og så er lærernes status og autoritet selvfølgelig også blevet udfordret på den måde, at vi har fået flere, især efter reformen omkring inklusion i 2012, at der er kommet flere elever med psykiske og adfærdsmæssige udfordringer i normalklasserne. Hvis nu den her analyse er rigtig, så har den fordel, at det er forholdsvis let at se, hvad man skal gøre ved det. Det er ganske vist, at nogle af tiltagene ikke så let at sætte i værk, og nogle af dem vil også koste penge. Et enkelt kan dog forhåbentlig eller formodentlig spare penge. Det er ret oplagt, at hvis jeg har ret i min bud på, hvad årsagen er til problemet, så er noget af det, man kan gøre ved det følgende. At man, som det allerede diskuteres, mange steder har været diskuteret i en årrække, man kan hæve lærernes uddannelsesmæssige status ved at gøre læreruddannelsen til en kandidatuddannelse. Det vil give lærerne et uddannelsesmæssigt løft, også i forhold til de gennemsnitlige forældre. Så vil det også betyde noget, efter min mening, hvis man, med det, jeg kender, at det er en svær udfordring, hvis man kan undgå at få uuddannede lærere ind i skolen. Man kan, uden at det, så vidt jeg kan se, koster noget,
genetablere lærerrådet og give den besluttende indflydelse over for bestemte temaer på skolen. Og man kan også, uden at det koster noget, formodentlig kan man da spare en hel del penge ved det, reducere styringen og overvågningen af lærerne, blandt andet ved det hyppige testning og dokumentationskrav. Så har jeg et punkt, som jeg godt ved, at jeg ikke bliver populær på, eller i hvert fald upopulær i sådan en lille krise, nemlig at jeg synes, der skal gøres noget for at sætte snævrere grænser for lærernes interventioner. Jeg har hørt flere lærere, for eksempel, interventioner er måske ikke det helt rigtige ord, men jeg har hørt flere lærere for eksempel berette om, at de kan blive ringet op privat lørdag aften af en forældre, der gerne vil snakke med læreren om et eller andet om børnenes undervisning. Jamen, der er ingen af os, der vil drømme om at ringe til vores læge lørdag aften privat og sige, at jeg har ondt i maven. Hvad tror du, forklaringen kan være på det? Altså, lægen har en sådan autoritet, at man ligesom respekterer nogle ganske bestemte spilleregler. Man ringer på bestemte tidspunkter, og så kan man komme til at tale med lægen, sekretær osv. osv. Som afspejler de to måder, man henvender sig til henholdsvis læger og læger på, er en markant afspejling af en forskellig autoritativ status i samfundet. Man kunne gøre mange ting her, efter min mening. Skolerne kunne indføre bestemt telefontid på læger, eller de kunne sige, at forældre må ikke ringe til læger privat, men kan sende en mail eller en sms eller hvad ved jeg. Men i hvert fald på en eller anden måde ligesom understrege, at lærerne står ikke ubegrænset til rådighed for forældrene. Jeg tror også, at det er nødvendigt, at vi allerede i gang mange steder på en eller anden måde, at sætte snævre grænser for inklusion. Altså, jeg synes meget tyder på, at den ændring, der er sket i inklusionen og siden 2012, er i hvert fald en del af årsagen til de problemer, vi ser i dag. Ja, det var et bud på, hvad forklaringen kan være. Måske lidt subjektivt, men det er til diskussion. Tak for det, Per. Vi venter lige til næste oplægsholder med spørgsmål, men jeg noterede, at Marianne Hjelved er den første efter, at Christina Poulsen har været på. Værsgo, Christina. Er den tændt? Det er den. Ja, jeg vil bidrage med et børneperspektiv på de her problematikker ude i folkeskolen. Og jeg vil starte med historien om Jesper, som går i 5. klasse. Han kunne lige så godt have gået i 2. klasse eller i 9. klasse. Og når historien om Jesper bliver både relevant og vigtig, så skyldes det, at jeg har mødt rigtig mange børn som Jesper i folkeskolen. Jesper, han er en dreng, som har svært ved at blive en del af klassens sociale liv og fællesskaber og gøre sig gældende blandt de andre. Og når jeg som forsker følger Jesper og hans klasse, så får jeg øje på alle de gange, hvor Jesper han forsøger at være med. Og jeg får også øje på alle de gange, hvor han bliver ignoreret, forbigået og fravalgt af klassekammeraterne. Og de her udfordringer, de bliver først synlige for lærerne, når Jesper i frustration og i afmagt har slået en af klassekammeraterne eller har slået ud efter læreren. Mange af de her anstrengelser for at være med, som Jesper han havde, de var usynlige fra en lærerposition. Blandt andet fordi de udspillede sig i frikvarteret, hvor han stod relativt alene i forhold til at klare de her sociale udfordringer. Og lærerne de havde derved begrænset indsigt i, at Jespers voldsomme og voldelige handlinger var begrundet i vanskelige situationer i skolen. I stedet så var der en tendens til, at vanskelighederne med omkring Jesper blev forstået i lyset af en mulig adfærdsproblematik. Altså, at det var Jesper, der var noget galt med. At han var en særlig voldsom og aggressiv elev, der skulle skærmes mest muligt for de andre, eller krævede nogle særlige handlinger. Og den her problemforståelse, den fik den betydning, at han blandt andet blev fulgt af en pædagog i frikvartererne, eller han skulle holde frikvarter et andet sted end klassekammeraterne. Og som nok kan høre, så blev de her tiltag eller sanktioner gjorde det tiltagende svært for Jesper at blive en del af det her klassefællesskab og skabe venskaber. Og det var også et aspekt, som klassens eller børnenes forældre bidrog til, når de bad deres børn om at være mindst muligt sammen med Jesper.
Forskellige kategoriseringer af børn kan føre til, at deres handlinger ikke ses som begrundet i de sociale udfordringer, som børnene forsøger at håndtere. Kategorisering af Jesper som en særlig problematisk elev, der kræver særlige foranstaltninger, førte til, at hans voldelige handlinger ikke blev set som forståelige reaktioner på svære situationer i skolen. I stedet så fandt forklaringen de mere gængse veje, hvor der peges på børnenes personlige vanskeligheder eller sociale baggrund, kognitive og adfærdsmæssige mangler som årsag til vanskelighederne. Og i Jespers tilfælde, der fik det den betydning, at indsatsen blev rettet individuelt og ikke mod de ekskluderende dynamikker i klassens elevfællesskab. I min forskning, der anlægger jeg et børneperspektiv, hvor jeg er særlig optaget af at forstå de børn, der kommer i vanskeligheder i skolen. Og i den forbindelse, så har jeg iagttaget, hvordan nogle børn bliver usynlige for de andre som mulige kammerater, samtidig med, at de deltager på måder, hvor de fremstår synlige i klassen, fordi de larmer og forstyrrer undervisning og til tider handler grænseoverskridende og voldeligt over for klassekammeraterne og lærerne. Og i den forbindelse, der ser det ud til, at det synlige og det usynlige, det udvikler sig i et gensidigt samspil. Og det skal forstås på den måde, at jo mere børnene oplever at blive overset og usynliggjort som mulige kammerater, jo mere synlige bliver de i form af voldsomme og aggressive handlinger, og desto mere bliver de ignoreret og undgået. Og i sådan nogle processer, der er der en tendens til, at problemerne i stigende grad tilskrives det enkelte barn, og hvad der forstås som barnets temperament og aggressivitet. Altså, at det er barnet og dets handlinger, der er problemet. Og derved så lander problemforståelsen ved det individuelle barn. Og i forhold til Jesper, så ser det ud til, eller så det ud på den måde, at jo sværere han fik med at få adgang til det her fællesskab og blive synlig som mulig kammerat, jo mere synlig blev han i form af voldsomme og voldelige handlinger rettet mod såvel børn som voksne. Og desto mere blev han altså undgået, forbigået og usynliggjort som mulig kammerat. Og processen udviklede sig i en retning, hvor det faktisk var forståeligt, at klassekammeraterne ikke havde lyst til at være sammen med Jesper. Og det var også forståeligt, hvorfor at Jesper han ikke kunne forblive elev på denne her skole. Det er et vilkår i skolen, at børn bliver forstået forskelligt, og børn bliver mødt forskelligt. Og nogle børn de mødes gennem særlige problemforståelser, der får betydning for, hvordan man reagerer på deres handlinger. Eksempelvis så har jeg set, hvordan en pige anerkendes for hendes bestræbelser på at opretholde klassens ordensregler, og hvordan de andre børn følger hendes anvisninger. Derimod så mødes en pige helt anderledes, når hun udfører lignende handlinger. Den her pige, hun fremstår som et problem i klassen, og hun forsøger at håndhæve klassens regler, så mødes hun med bemærkninger om, at hun skal blande sig udenom, og hun skal passe sit eget. Og det her, det er ikke et enkeltstående billede, men det er et gennemgående aspekt ved skolelivet, at børns handlinger får forskellig betydning, alt efter hvem der handler. Børn, der bliver forstået gennem en særlig problemkategori, kan opleve, at de ikke bliver mødt med samme omsorg som klassekammeraterne. De har ikke de samme muligheder for at forklare sig og gøre sig gældende i skolelivets konflikter. De kan opleve at blive forstået som den elev, der ofte er problemer med, og hvor lærernes såkaldte lunte er kortere. Og de her børn, de erfarer, at de bliver mødt anderledes end klassekammeraterne. Og det kan skabe en enorm oplevelse af uretfærdighed og afmagt. Og det er oplevelser, der ikke altid kan finde legitime veje og udtryk. Og skolen er et sted, hvor børn ikke alene skal præstere forskellige faglige opgaver, men de skal klare mange sammensatte opgaver. For nogle elever kan arbejde med at høre til i fællesskaber, bidrage, gøre sig gældende og skabe venskaber, fremstå svært uforenligt med at koncentrere sig om undervisning, honorere faglige krav og følge lærerens anvisninger. De forskellige aspekter kan synes så uforenlige, at det fører til personlige konflikter i et barns bestræbelse på at få sit skoleliv til at hænge sammen. Og den afmagt, som det afføder, kan tage form af slag, spark og voldsom sprogbrug. Så de voldelige handlinger er altså begrundet i en afmagt, der knytter sig til børns oplevelse af at miste greb om helt centrale forhold i deres skoleliv. Børn kan føle sig forkerte, de kan føle sig misforstået, de kan opleve, at de er udenfor fagligt og socialt, og de erfarer, at de ikke får hjælp og accept for fællesskabet. Børn de kan stå i uretfærdige situationer, som bliver forstået ovenfra og udefra af de voksne,
som derfor ikke ser børns begrundelser og børns betingelser for at gøre, som de gør. Og det er derfor væsentligt, at der ikke igangsættes initiativer, der styrker børns oplevelser af forkerthed og afmagt, eller forstærker forståelsen af, at det specifikke børn, der er problemet. Og når man ser skolen fra det her perspektiv, altså fra børnene, særligt de børn, der kommer i klemme, så er det ikke sanktioner, der er vejen at gå, men det er at give lærere mulighed for at forholde sig nysgerrigt, undersøgende og analyserende til børns handlinger. Det kan faktisk være svært at få øje på, hvad børnene forsøger sig med, og hvordan deres betingelser for at tage del i skolelivet kan være problematiske. Ofte så må man se børnene i andre sammenhæng end klasseværelset for at forstå, hvad der faktisk er på spil mellem dem. Og det kalder på vigtigheden af, at lærere har betingelser til at observere og undersøge sociale dynamikker i skolens fællesskaber, samt udvikle nye forståelser og dermed også nye handlemuligheder. Og har man ikke mulighed for at få øje på børns handlegrunde og deres situation, så kan det spænde ben både for lærers faglighed, men også for børn og voksnes mulighed for at agere og overvinde de her vanskeligheder. Og afslutningsvis så vil jeg vende tilbage til historien om Jesper, hvor en udforskning af hans handlegrunde og hans situation bidrog med nye forståelser af, hvad de her problemer handlede om. Fra at Jesper blev forstået i lyset af en svær social baggrund, og det var deraf, at de voldelige handlinger skulle forstås, så pegede de nye forståelser i anden retning, som når klasselæreren til sidst siger, han bøvlede rigtig meget med ikke at føle sig som en del af fællesskabet. At være anderledes, at være dum, at være uønsket, ikke at kunne stole på de voksne. Tak for det, Christina. Så går vi over til næste runde i forhold til 10 minutters spørgsmål. Og hvis det kun er rettet til en enkelt af de to oplæg, så vil jeg så bede spørgerne lige fortælle, hvem det specifikt er. Til den første, jeg har noteret, det er Marianne Hjelved fra Det Radikale Venstre. Værsgo. Ja, tak. Tak for begge indlæg. Jeg spekulerer, hvorfor jeg ikke blev ved med at være lærer. Det er til Per Fibæk, jeg stiller spørgsmål. Du talte om, at man kunne styrke lærerens position ved at give en kandidatuddannelse i stedet for den 4-årige uddannelse, vi har i dag. Det er jeg selv meget imod, fordi den kandidatuddannelse er jo ikke egnet til en folkeskolelærer. Men jeg vil være tilhænger af, at man sagde, at lærerne har brug for en 4-årig uddannelse plus et år inden for de næste 5 år, hvor de kan gå ud og blive efteruddannet. Det kunne jeg se en idé i. Og jeg mener også, at den nuværende læreruddannelse skal laves om. Det er ikke den, jeg forsvarer, men det er det principielle skifte mellem en kandidatuddannelse og en læreruddannelse, som er praksisorienteret. Så hvad vil du sige til en 4 plus 1-årig uddannelse? Nu ved jeg godt, du sagde, at kandidatuddannelse får styrke imidlet for en lærer, men det er jo ikke nok af det imidlet, det er jo lige så meget indholdet af læreruddannelsen. Ja, det er jeg helt enig i. Altså, når jeg siger kandidatuddannelse, så er det selvfølgelig hvad skal man sige, en folkeskolelæreruddannelse eller læreruddannelse som kandidatuddannelse. Det er ikke en af de eksisterende kandidatuddannelser. Det er klart, den skal være målrettet og praksisrettet i forhold til folkeskolen. Og jeg tror også, det kan være fornuftigt at tænke i ikke bare at forlænge den eksisterende uddannelse, men i tænke i sådan en model, som det du nævner der med 4 plus 1, hvor det ene yderligere år altså er mere skolebaseret. Tak for det. Vi tager lige nogle spørgsmål ad gangen. Den næste, det er Mette Thiesen. Værsgo. Tusind tak. Og jeg ved ikke, om min holdning til det her bærer præg af, at jeg har læst en del af Per Fibæks bøger under min læreruddannelse, men jeg er i hvert fald meget enig i flere af de ting, du siger. Ikke det her med, at forældrene ikke skal have så meget indflydelse, men jeg tror, det er vigtigt, at vi kigger på skoleområdet, og der er meget enig i det her med læreruddannelsen, fordi vi, altså, det kan vi jo se på Finland eksempelvis, hvor der er en meget høj anseelse i forhold til lærerne, men det kræver altså også, at man laver læreruddannelsen fuldstændig om. Altså allerede da jeg blev færdiguddannet i 8, der kunne jeg altså have fuldt skema
at have barselsvikariat samtidig med at læse, for der var simpelthen så få undervisningstimer på seminaret. Så der er vi i hvert fald ret enige om, vi vil også gerne have den på kandidatniveau, men også med langt mere praktik, fordi det er jo altså der, man ligesom står ude i virkeligheden og lærer det. Så det er jeg sådan set meget enig om. Men det handler vel egentlig også, og nu spørger jeg sådan generelt, fordi jeg har ikke andre kommentarer, man sidder for helt ondt i maven, fordi jeg tror, vi alle sammen har haft en elev, som havde det rigtig svært, så er det jo forskelligt, hvordan man håndterer det. Men jeg tror, det er så vigtigt, at vi også, når vi taler om det her, i tale sætter det faktum, at man igennem årtier herinde fra Christiansborg har gjort sig klog på, hvordan man laver den gode skole. Man har lagt så mange regler og restriktioner ned over lærerne og lederne, at det faktisk er rigtig svært at praktisere sin faglighed. Og så står man i den situation, hvor man eksempelvis ikke har tid til at svare på de mails, der kommer fra forældrene. Det har jeg hørt fra mange kollegaer. Det resulterer i, at de bliver frustreret, de får ikke svar, de ringer. Og så bliver det sådan en ond spiral, hvor man til sidst føler, at det er dem, der er efter. Jeg har ikke selv oplevet det, men jeg har altid gjort mig meget umage for at svare på de der mails. Og så har jeg faktisk oplevet, at jamen, de vidste jo, at de fik svar inden for 24 timer eller meget det var. Og så ringede de ikke. Men det handler altså også om, at i min optik, og det er jo også det, lidt det, jeg synes, du taler ind i, Per, at det handler altså også om, at man skal holde nallerne væk herindfra og sætte skolerne fri og lade skolerne selv bestemme, hvordan man driver den gode skole og have det samarbejde med forældrene. Sæt de rammer. Ret ryggen og vise sin faglighed. Men jeg er meget enig i mange af de punkter, der er blevet sagt omkring inklusionsreform, omkring det her med skolereform, omkring det her med altså det enestående faktum, at politikerne simpelthen bestemmer for meget over folkeskolen. Så det var egentlig bare både en kommentar, men egentlig også, om du egentlig godt kan se, at der er nogle ting her, som gør, at man faktisk som lærer har meget svært ved at praktisere sin faglighed. Og så ved den sidste ting. Vi skal det her lige med, nå de andre også med det. Jamen, jeg taler meget hurtigt, det er også derfor. Fordi så kan man også komme ind i den her differentierede tilgang, som du taler ind i, Christina. Og så det her med børn med særlige behov. Den der inklusionsreform var en kæmpe spareøvelse, som blev puttet noget lækker bolche og nogle pædagogiske ord udenpå. Det tror jeg ikke, der kan have sådan nogle tvivl om længere. Men summa summarum er også bare, at vi måske skal kigge på, Per, også som noget af det, du taler ind i. Altså har vi indrettet, vil jeg mene, en skole, som sygeliggør børn, som ikke er indrettet til, at der er forskellighed. Fordi hvis man kigger bare tilbage, da jeg gik i folkeskolen i 80'erne, jamen der var der mange af de her børn, men de fik ikke diagnoser dengang. Det var bare nogle drenge med lidt krudt i mosen og lidt andet. Og dem indrettede man bare dagen efter på en anden måde. Så det var egentlig også bare et oplæg. Jeg tror, jeg er nødt til at stoppe dig med det, fordi at, vi har faktisk aftalt med hinanden i udvalget det korte, præcise spørgsmål, vi stiller. Så Jakob Sølhøj, det er din tur. Tak for det. Tak for oplæggene. Det er jo vigtigt, at vi får afdækket, hvad er årsagerne til det her. Ellers risikerer man jo at finde de forkerte løsninger. Man glæder sig altid, når man synes, man kan genkende sine egne synspunkter. Problemerne omkring folkeskolereform og inklusion og hvad ved jeg. Og så kunne man bare hakke af og tænke, det er fint, så er man på ret spor. Men jeg kunne godt tænke mig at høre, og det er til dig, Per. Hvordan er det her forhold i Danmark i sådan en international kontekst? For hvis man nu genfinder det samme alle steder, så kan man godt mene, at det måske ikke er gået helt godt med inklusionsreformen, men så er det jo ikke sikkert, at man entydigt, jeg vil gerne sådan set politisk, men at man entydigt kan sætte sin pegefinger og sige, ah, det var det. Altså, er det ikke sådan så, at mange af de problemer, vi ser i den danske skole, dem genfinder vi andre steder? Eller kan du sige, ud fra din forskning, at der er steder, hvor det er fuldstændig anderledes? Og vi kender jo det eksempel, der altid nævnes med de akademisk uddannede finske lærere. Jeg kan nogle gange tvivle på, om det nu er et spørgsmål om, altså på linje med Marianne Hjelved, om det nu er at løfte den op til et akademisk niveau, eller det mere handler om at arbejde med didaktikken og måske nogle socialpædagogiske kompetencer også. Men egentlig mest til de internationale erfaringer, er der ikke nogen lignende tendenser andre steder, mere inden vi forsøger at sige, at her er nogle særlige bestemte danske entydige årsager til problemerne. Så når vi lige at få Anne Mathisen med i den her runde også, og så får vi svar bagefter. Værsgo, Annie. Og jeg skal leve op til det, formanden efterspørger med korte og direkte spørgsmål. Per, når du siger det med, at der er brug for nogle mere konkrete spilleregler i forhold til blandt andet det med, som du nævnte, at ringe op lørdag aften osv.,
Men er det ikke lærerne selv, der skal sætte de spilleregler? Fordi ellers kommer, altså for at sige direkte, hvis I beder os om det, så blander vi os jo i jeres hverdag. Og Christina, hvis vi reducerer antallet af diagnoser, vil der så være færre elever, som faktisk føler sig uden for fællesskabet? Tak. Tak til de tre spørgere. Så starter vi med dig, Christina, så Per bagefter. Værsgo. Jeg skulle lige helt have fat på, om hvis vi reducerede antallet af diagnoser, om der så var færre, der følte sig uden for fællesskabet? Ja, det er fordi, der er jo lidt en tendens til, at rigtig mange børn får diagnoser i dag. Altså flere og flere børn får diagnoser. Mm. Men det er jo også ofte den vej, man som forældre så kan få bevilget flere timer til at hjælpe sit barn. Jeg tænker sådan, hvis man turer at vende om på noget af det, vil der så være færre elever, som faktisk vil føle sig uden for fællesskabet? Hvis de ikke fik en diagnose? Ja. Altså i forhold til, om man som elev, det jeg har set, føler sig uden for fællesskabet, handler meget med lærers mulighed for at arbejde med fællesskabet og de sociale dynamikker. Og så er det egentlig ikke så afgørende, den her diversitet i elevflokken, men at eleven eller lærerne har den mulighed for at kan prioritere det arbejde, som ikke ligger ved siden af undervisningen, men som en del af deres undervisning. Så det er meget med, hvordan er det, at skolen møder børnene? Hvordan er det, der arbejdes med det lige fra indskoling og hele vejen op? At der ikke er en faglig dagsorden, der ligesom overtager det? Så for mig at se, er det ikke et spørgsmål om diagnose eller ej, men lærers betingelser for faktisk at arbejde med elevfællesskabet, lige fra de træder ind i skolen. Tak for det. Så er det Per. Ja, jeg er enig med dig med det i, at en autoritativ lærerstatus er selvfølgelig ikke forenlig med at være underlagt en tæt central styring. Det synes jeg er ret oplagt. Med hensyn til det internationale, Jacob, så har jeg ikke nogen sikker viden om det. Det må jeg indrømme. Jeg tror, der er en hel del lignende problemer i andre lande, men der er ikke samme omfang af problemer alle steder. Jeg havde selv den store fornøjelse for nogle år siden at være en uge på skolebesøg i New Zealand. Der var helt anderledes ro og respekt om lærerne, end der er i de danske skoler. Så der er lande, hvor man har bedre hold på de problemer her, end vi har i Danmark. Til Anne Mathisen der om spilreglerne. Jo, altså, de skal selvfølgelig ikke fastsætte centralt. Det skal gøres decentralt. Det er lærerne selv, skoleledelsen og måske skolebestyrelsen, der skal gøre det. Det er helt enig i. Så tror jeg lige, vi kan nå de sidste to spørgere. Det er Alex Arnsen. Værsgo, og Lotte Rod bagefter. Ja, tak for gode oplæg. Altså, hvis vi skal sætte tingene fra spidsen, så har vi jo gået fra, at lærerne slår børnene til, at det er nu af børnene, der slår lærerne, og vi skulle helst nå hen til et sted, hvor ingen slår på hinanden. Og så nævner du, Per, at, og det er lidt i forlængelse af Jakob Sølhøj, så nævner du blandt andet kandidatuddannelsen. Og der bliver vi jo nødt til at kigge på Finland, hvor læreren nyder høj respekt, og hvor de 10 bedste kommer ind, og hvor de har en virkelig god uddannelse. Ved du helt konkret, om chikaner og vold og trusler er lavere end i Danmark? Og hvis ikke, så kunne det være interessant, at vi fandt ud af det. Og et andet kort spørgsmål til dig, Christina. De dynamikker, du beskriver, er jo spændende. Men er det i sidste ende ikke lærerens ansvar, at de ikke opstår, og hvis de opstår, at gribe ind? Lotte Rod. Tusind tak til dig, Christina, for et meget vigtigt perspektiv. Jeg er selv meget optaget af de mange børn i skolen, som ikke har lært at regulere deres følelser, eller som har kronisk overbelastede nervesystemer, der gør, de jo faktisk ikke har adgang til pandelappen, og derfor reagerer så voldsomt, som de gør. Og derfor kunne jeg godt tænke mig at spørge dig lidt mere ind til, i den forvandling, du ser på synet på Jesper, hvad er det egentlig, der sker der? Altså, er det primært, som du svarede Anne før, lærerens betingelse for at kunne dyrke og have tid til klassefællesskabet, eller er det også børnesyn, og er det også et spørgsmål om, hvad det er for en rolle, vi giver pædagogerne? Eller hvad er i virkeligheden, kan man sige, både barrieren, men jo også muligheden for at ændre det? Tak for det. Per, du får lov til at svare. Ja, du spurgte, Alex, er problemerne mindre i Finland? Jeg har ikke nogen sikker viden om det, må jeg indrømme. Jeg har kun sådan anekdotiske beretninger, og de tyder på, at de er noget mindre i Finland end her. Men vi savner mere præcis viden om det, eller jeg gør i hvert fald. Christina Poulsen.
Jamen først det der med, du spørger til, er det ikke lærernes ansvar at slå ned? Jeg tænker, det med at slå ned er ikke vejen frem, fordi de bliver ved med at udvikle sig, de her uheldige sociale dynamikker. Det er simpelthen at arbejde med dem som lærer. Og det handler om i undervisning, og som en del af didaktikken, man tænker på, hvordan er det børnene, de samarbejder? Hvis de ikke bare er ude i grupper og siger, nu arbejder I sammen, hvad vil det sige at samarbejde? Hvordan sørger man for, at alle er med og bliver inddraget i det, der foregår? Så der ikke er nogen, der i afmagt, eller altid kommer til at stå udenfor, og i afmagt kan komme til at gøre sådan nogle ting. Og det er også henvendelser til læreren, fordi læreren ikke altid forstår, hvad det er, det handler om, det her. Så det er ikke bare at slå ned, men det handler simpelthen om, at man tænker det ind som en helt central del af sin didaktik. Hvordan er det, vi får klassefællesskabet til at fungere? Hvad er det, børnene skal lære igennem? For man når ikke ret langt med sin undervisning, hvis man ikke har det med. Og så i forhold til det, du spurgte om, kan du lige kort lige sige det? Dertil, for at få det skifte i synet på Jesper, hvad er det egentlig, der står i vejen for det? Altså er det børnesyn? Er det lærerens tid til det? Er det en tydeligere rolle til pædagogerne? Eller hvad er det, du har set? Ja. Det, som jeg ser helt afgørende, det er lærers mulighed for at undersøge sociale dynamikker i fællesskab. Fordi når lærer har mulighed for at forstå det, når det ikke kun ser reaktionen, nu kommer der de der verbale ytringer, eller nu slår barnet, nu slår de hinanden, men at man har en forståelse af, hvad der er sket forud, det er nogle problemer, der har udviklet sig, at man som lærer kan gå på opdagelse i dem og undersøge de her situationer. Når lærer og pædagoger, fordi pædagoger de er jo særligt uddannet til at arbejde med børnefællesskaber på dynamiske måder, når de sammen kan undersøge det og samarbejde om det, så har jeg faktisk set, at det kan ændre sig fra, at vi har et barn, der er ud af reagerende, som slår de andre, som forstyrrer undervisning, at det barn faktisk bliver forstået, og der vi også begynder at blive mødt på nogle andre måder, som gør barnet ændrer sin adfærd, fordi det føler sig forstået, og det føler sig mødt. I situationer, hvor lærer ikke har den mulighed, men alene reagerer i situationen, når det her er sket, der kan det låse sig i en grad, og hvor det eksempelvis med ham Jesper endte med, at han blev ekskluderet fra den her skole, fordi det simpelthen lå så fast. Så det helt afgørende, det er, at lærer og pædagoger har mulighed for at udforske de her sociale dynamikker og få blik for, hvad det der gør, at børn reagerer på den her måde. Tak skal du have, Christina. Så går vi videre til næste runde, og det er Jens Vestergaard, der får ordet. Værsgo, Jens. Undskyld, Jørgen Vestergaard, selvfølgelig. Tak for det. Ja, dagens gode nyhed, det er vel trods alt, at konfliktniveauet det falder markant, jo længere børnene har gået i skole. Så det er vel en cadeau til alle landets lærere og pædagoger. For at imødegå de problemer, som er emnet, og det helt reelle emne for høringen, så kan det jo i nogle tilfælde være nødvendigt at sætte særlige grænser for den enkelte elevs udfoldelsesmuligheder. Og som værn for retssikkerheden for de 660.000 elever og de ca. 60.000 lærere og pædagoger, som arbejder i grundskolen, så kræver sådan nogle indgreb en mere eller mindre klar hjemmel, det vil sige et lovgrundlag. Og afgrænsningen af de tilladelige foranstaltninger må nødvendigvis ske med udgangspunkt i de efterhånden relativt ambitiøse formål, som er angivet i lovgivningen, og som selvsagt forudsætter en vis orden og disciplin. Reglerne om orden og samvær afspejler, at der faktisk står en ganske forgrenet flerhed af handle- og sanktionsmuligheder til rådighed. Og de er samtidig udtryk for, at der ikke er nogen særlig eller en udvidet adgang til anvendelse af fysisk magt over for eleverne. På folkeskolens område, nu skal jeg lige se, om jeg kan få den her til at fungere. Hvad er det så, jeg trykker på? Dødt.
Okay, tak for det. Vi ser, hvad der sker. Ja, på folkeskolens område så har ministeren i en bekendtgørelse fastsat almindelige og formentlig for de fleste velkendte regler om fremme af god orden. Og inden for den her ramme, så fastsætter den lokale skolebestyrelse ordensregler og værdiregelsæt for den enkelte skole. Problemer med hensyn til god opførsel skal så vidt muligt løses gennem oplysning og dialog. Og overfor en elev, som trods forudgående samtale, påtale eller advarsel ikke overholder skolens ordensregler, værdisæt eller i øvrigt almindelige normer for god opførsel, så er det skolens leder, som kan bringe de forskellige foranstaltninger i anvendelse, hvis det er nødvendigt. Og dem er der faktisk et stort antal forskellige varianter af. Og når man så som skolens leder iværksætter en foranstaltning af den ene eller den anden slags, så forudsætter det selvsagt en konkret og individuel vurdering. Og her ligger der også, at hvis mindre kan gøre det, så gælder det mindste middels princip. Med hensyn til fysisk magtanvendelse, så indeholder bekendtgørelsen en særlig bestemmelse, som fastslår, at legemlig afstraffelse og nedværdigende behandling selvsagt ikke er tilladt, og sådan har det jo været siden spanskrørscirkulæret slog det fast. Med magt i nødvendigt omfang, men man kan anvende magt i nødvendigt omfang for at afværge, at en elev enten møder vold, øver vold mod sig selv eller andre, eller ødelægger eller beskadiger ting. I sådan nogle tilfælde, så kan underviseren i øvrigt selv omgående udelukke eleven fra klassen, hvis det er nødvendigt for at fortsætte undervisningen på en tilfredsstillende måde. Og så fremhæves det i øvrigt i bekendtgørelsen, at de almindelige regler i lovgivningen om nødværge, nødret og lovlig retshåndhævelse også er gældende på det her område. Og det er måske ikke så overraskende, men sådan fra en juridisk synsvinkel, så er det faktisk et vigtigt statement, fordi man så modsætningsvis kan fastslå, at der ikke gælder en særlig eller udvidet adgang til fysisk magtanvendelse på skoleområdet. Der gælder i princippet præcis det samme om magtanvendelse som ude i samfundet. Men det må imidlertid antages efter min opfattelse, at visse former for fysisk guiding, som det kaldes, er tilladt i tilfælde af en elevs åbenbart generende eller chikanøse adfærd. Efter omstændighederne, så vil det for eksempel kunne være tilladt at føre en elev med et løst greb om håndledet. Og som I kan se på planchen, så har jeg sat nogle spørgsmålstegn nederst, fordi det er sådan temmelig uafklaret, hvilke af disse forskellige varianter, som er med under de her bullets, som kan anses for at være tilladt som guiding. Det vigtige i den her forbindelse, det er nok imidlertid først og fremmest at fastslå, at hvis en elev gør aktiv modstand, så skal den fysiske kontakt ophøre, medmindre der i den konkrete situation er opstået eller kan opstå en sådan fare, at der er behov for at afværge faren ved fortsat fastholdelse eller egentlig fysisk magtanvendelse. Det står der ikke noget om i loven, men ifølge lovgivningen så er der almindelig undervisningspligt, og for at kunne opfylde skolens formål, så er skolen og den enkelte lærer beføjet til at stille rimelige og sagligt begrundede krav til den enkelte elevs opførsel og deltagelse i undervisningen. Sagt på en anden måde,
I skoletiden så træder skolen som institution og den enkelte lærer, så at sige, forældrenes sted og har beføjelse til at sørge for almindelig god husorden og ordentlig omgangstone. Det følger af almindelige retsgrundsætninger og forholdets natur i alle mulige typer af institutioner, hvor folk er nødt til at tage hensyn til hinanden under et udefra anordnet samvær. Så vil jeg nævne, at for nogle år siden blev der på det sociale område indført en særlig lov om voksenansvar. Formålet med det var at beskytte anbragte børn og unge mod overgreb og at forebygge unødvendig magtanvendelse og andre indgreb i de anbragtes selvbestemmelsesret, samt at sikre de anbragtes retssikkerhed. Og den lov, den indeholder blandt andet udtrykkelige bestemmelser om fysisk guiding, om afværgehjælp og om fysisk magtanvendelse. Det, som man kalder for afværgehjælp, det indebærer, at barnet i tilfælde af tingsødelæggelse kortvarigt kan fastholdes eller føres væk. Og så er der desuden regler om registrering og indberetning af afværgehjælp og fysisk magtanvendelse, men ikke af guiding. Det er kun i lukkede døgninstitutioner, at fysisk magtanvendelse til håndhævelse af regler af en husorden er tilladt, og kun hvis magtanvendelse anses for strengt nødvendig. Ellers forudsætter fysisk magtanvendelse, at barnets adfærd udgør en fare. Og det kan vel betragtes som selvfølge, at på skoleområdet, så kan der ikke argumenteres for at give adgang til magtanvendelse i videre omfang end på anbringelsesområdet. Snarere tværtimod. Så i det væsentligste, så har den gældende bekendtgørelse for til fremme af god orden i skolen fat i det rigtige. Men det kunne være en overvejelse værd, at der i bekendtgørelsen med fordel blev indført en udtrykkelig hjemmel til anvendelse af guiding. Og i forbindelse med sådan et initiativ, så ville der kunne gives nærmere anvisninger på afgrænsningen af de tilladte midler i tilfælde, der ikke nødvendiggør fastholdelse eller fysisk magtanvendelse. Og desuden så kan der være anledning til at overveje, om der ikke bør fastsættes generelle regler om registrering og indberetning, sådan som man kender det på det sociale område. Den praksis, som man faktisk følger i nogle kommuner, vil nok være en god rettesnor for udvikling af transparens og god praksis. Og så ville kurser om regelgrundlaget og konflikthåndtering uden magtanvendelse, der også kunne anbefales. Og en uddybende vejledning, ligesom den, man kender på det sociale område i tilknytning til voksenansvarsloven, ville ganske givet også kunne gøre gavn. Flere enkeltheder om det, som jeg nu har været inde på her, kan man finde i den artikel, som er nævnt her på planchen. Tak til Jørgen Vestergaard, og så byder velkommen til Heidi Johannesen. Værsgo, Heidi. Jeg vil også gerne sige mange tak for muligheden for, at DSUM kan bidrage til den her vigtige høring om vold i grundskolen. Så skal jeg se, om jeg også kan få det til at... Det er nede ved dig, Emma. Yes. DSUM det ligger jo i Randers og har gjort det siden 2002 og er et statsligt videnscenter, som arbejder med alle mulige aspekter af undervisningsmiljøet, både fysisk, psykisk og æstetisk. Og i 2017 så fik vi også opgaven med at føre tilsyn med undervisningsmiljøet i Danmark, og der kom vi også til at have den del, der hedder den nationale klageinstans mod mobning. Og det vil jo sige, at de tal, som jeg kommer til at sige lidt om i mit oplæg her, de stammer selvfølgelig fra klageinstansen, men den viden, vi har om skolernes udfordringer, om mobbemekanismer og om løsninger, det er noget, som vi hele tiden holder ajour i DSUM's øvrige arbejde på området. Hvis det er sådan, vi sådan skal gå ind i det her tema for i dag, så må jeg sige, at 52% af klageinstansens sager, der indgår der en eller anden form for fysisk udadreagering.
De fysiske udslag, de kan være en form for mobning, og det er lige det, som de nye antimobberegler, de beskæftiger sig med, og derfor får vi også mange af de her sager, hvor netop de fysiske sammenstød eller håndgemæng er en del af de problemer, som vi ser i en klasse. Men hvordan er det så, at det her det skal kobles til dagens tema? Jamen man kan sige, at Lars Peter Andersen, han siger det her med, at der er enighed om, at der skal være voldsforebyggende tiltag, altså voldsforebyggende klima i skolen. Det vil være bedst til at forebygge, ligesom også kompetencer vil kunne hjælpe på området. Så det, jeg vil sige lidt om her, det er, at ud fra et mobbeperspektiv, så ligger der et stort, men også et uudnyttet potentiale i noget, der lugter lidt af paragraffer og af lovgivning. Og for at lige se på den her kobling, så er vi nødt til at lige gå lidt ind i det her med, hvordan man ser på årsagerne til mobning, for det nemlig ændrer sig lidt over tid. Førhen, der så man det som et syn på den enkelte elev, altså at det var nogle elever, som var uopdragende eller aggressive, og de mobbede de svage elever. Det var det syn, man havde på det. Det handlede om det enkelte individ. Så fik vi dansk forskning, verdensanerkendt dansk forskning i slutningen af 00'erne, hvor man gik ind i det på en anden måde. Så den nye viden her, det er, at det handler om fællesskabet. Det er nemlig alle elever, som kan indgå i mobbemønstre. Det kan også være de velopdragende, for mobning den opstår i en utryg kultur, og altså ikke på grund af det enkelte individ, det enkelte barn. Lars Peter Andersen var inde i det her med, at det er svært at indgå i et fællesskab. Christina Poulsen taler også om Jesper. Det er nogle af de samme mekanismer, som man ved fra den her forskning, som primært kom fra dansk hånd. Det handler altså om, at hvor der ikke er en tryghed, så vil børn kæmpe hårdt for at beholde sin plads i fællesskabet, så man sparker nedad, og så prøver man på at pege på nogen, som fortjener den plads mindre, end man selv gør. Den her udadreagering, den skaber et negativt fokus både fra andre elever, også fra lærerne og forældrene, og det bekræfter bare eleven i at stå udenfor, og så understøtter det her behov for at sparke nedad. Og så er man i gang med en negativ spiral. Ordensbekendtgørelsen, den handler jo rigtig meget om enkeltindividers overtrædelser af ordensregler og værdiregelsæt. Men når det kommer til de her fysiske udslag i mobbeperspektiv, så kan man ikke bare nøjes med at handle på individniveau. For hvis man i en klasse med sådan en utryghed fjerner mobberen, eller fjerner offeret, så vil det faktisk hen over tid være sådan, at der er nogle andre elever, som indtager den rolle. For det handler netop ikke om barnet, det handler om fællesskabet, og derfor så bør man som skole også være opmærksom på mobning, når man ser elever, som er udadreagerende, og så arbejde på at få genskabt et trygt fællesskab. Og det er så her, de her antimobbebestemmelser kommer ind. Det er her, DSM kan man sige, ser et potentiale for at få arbejdet med de her ting. Der har vi mulighed for at være på forkant, arbejde med fællesskabet og skabe de rammer, der skal til for at reducere antallet af de hårde konflikter, som er dagens tema. Så lad os lige tage et hurtigt kig på, hvad de her regler de indebærer, og de har været gældende siden 2017. I kan se den her lille blå bjælke, der ligger under. Det er antimobbestrategien, det er grundlaget, det er skolens politik for forebyggelse og håndtering af mobning. Så vil der være, hvis vi sådan følger pilen sådan retning her, så vil der foregå et eller andet på skolen, som giver en problematik i det psykiske undervisningsmiljø. Og hvis der er tale om mobning eller lignende, så har skolen 10 dage til at lave en handlingsplan, som på baggrund af en god undersøgelse af, hvad der egentlig foregår, skal sørge for effektivt at imødekomme problemerne. Den undersøgelse skal foregå netop i fællesskabet. Hvad er det for nogle dynamikker? Hvad er det, der gør, at Jesper, hvis jeg må tage din Jesper, Christina Poulsen, hvad er det, der gør, at der er de her udstødelsesmekanismer, som man kan se i klassen? Der skal selvfølgelig også sættes noget ind her nu, hvis der er behov for det, og endelig så skal man sørge for at holde forældrene informeret. De er i den her sammenhæng medspillere til, at man kan få et rigtig godt klassemiljø i en hver en sammenhæng. Yes. Jeg vil gerne have lov til lige, når jeg kan måske lige også sige, det er selvfølgelig den forbindelse, vi også fik klagemuligheden til nationale klageinstans mod mobning. Men jeg vil gerne lave tre nedslag i noget af det her regelsystem, som skal vise, at der faktisk er et udnyttet potentiale til nogle pædagogiske løsninger i forhold til de problemer, som vi taler om i dag. De danske regler, de taler nemlig om, at det skal være ved forstadier til mobning. Altså, man skal have en tidligere reaktion, fordi det ved man fra forskning, at det virker. Man kan se på skoler, der sætter tidligere ind og handler systematisk, at de faktisk har succes med mobbehåndteringen. Alligevel så ser vi i 72% af sagerne i klageinstansen, at det bliver til en boksekamp mellem forældre og skole. Foregår der her noget, som vi skal håndtere efter mobbereglerne, eller gør der ikke? Den her boksekamp, den afgør klageinstansen kun i 13% af tilfældene til skolens fordel. Altså 72% af vores sager handler om en boksekamp om, hvorvidt det her er noget, man skal gribe ind i,
og kun i 13%, der mener vi, at man har ramt rigtigt. Det betyder altså, at der er rigtig mange af de her sager, som handler om en diskussion frem og tilbage, og kunne man i stedet gå ind sådan lidt mere automatisk på ryggradsniveau og tænke, når der er noget, der lugter lidt af mobning eller lignende her, altså når der er noget, som giver problemer i undervisningsmiljøet, jamen så skal vi gribe tidligt ind, og vi skal handle systematisk. De her indgreb er nemlig helt essentielle i forhold til at standse den negative spiral, som flere oplægsholderne har været inde på, og som jeg også har talt om her. Det næste potentiale, jeg lige vil se på her, det er i forhold til det med handlingsplanen. Man kan sige, at det, som er grundlaget for de danske regler, og det er faktisk helt unikt i verden, det skal vi være virkelig stolte af, det er det fællesskabsorienterede mobbesyn. I 42% af sagerne, så ser vi, at skolens tilgang til sagen alligevel er, at børnene selv er problemet. Altså den aggressive mobber stadigvæk, altså individsynet, eller at det er et barn, som lige skal lære lidt at sige fra, eller måske tale lidt mere positivt om sine problemer. Det systematiske arbejde med handlingsplanen ved vi også er rigtig vigtigt, men der er rigtig mange skoler, som faktisk er meget efterspørgende hos DSUM i forhold til viden om, hvad er det egentlig opgaven består af. Det her det er viden, som ikke endnu er helt ude i det yderste led i praksis. Det betyder altså her, at der er masser af tilfælde, hvor man med kendskab til antimobbebestemmelserne kunne handle på en måde, som i højere grad vil øge trygheden i klassen for alle elever. Altså, at antimobbebestemmelserne allerede potentielt indeholder en del af de løsninger, som vi skal se på. Så den her tidlige indsats, det er noget af det, vi som land jo arbejder på at få ind under huden. Altså det her med også at være nysgerrig på fællesskaberne med, hvad er årsagerne til problemerne. Og der kan sagtens selvfølgelig være elever, som også har brug for en individuel plan. Selvfølgelig kan der det, men det skal sideløbende med, at man arbejder med at få fællesskabet til at være mere trygt. Det sidste potentiale, som jeg gerne vil komme ind på, det har faktisk ikke nogen blå ring, som den opmærksomme ser måske vil bemærke. Og det er faktisk, fordi det dækker lidt hen over det hele. Det er nemlig et forhold, der er noget med skriftlighed, og det er altid sådan lidt en kedelig ting at tage op som jurist. Hov, nu kommer jeg vist til at være lidt for jord her. Nej, det går. Det er altid en kedelig ting at tage op som jurist. Folk tænker, nu bliver det lidt til noget juristeri. Men vi vil gerne tage skriftligheden og notatpligten op som en vigtig faktor. Netop ikke som en juridisk pligt, men som et pædagogisk værktøj til at være på forkant med de her ting. Vi kan nemlig se i vores klagesager, at der i mange tilfælde faktisk ikke er en praksis for at skrive noget som helst om klassens trivsel. Det betyder, at rigtig vigtige informationer bliver glemt, og det er nemt at komme til at forlade sig på det overordnede indtryk, man har i en klasse. Vi ser også, at medarbejdere, der går på barsel, på pension, skifter job, de tager al viden med, der er om den klasse og dens trivsel, også om, hvad der var godt og skidt, hvad for en gruppesammensætning har fungeret, hvordan er det, vi skal agere i den her klasse, klasserumsledelsesmæssigt, sådan så det fungerer rigtig godt. Det mister man, når man ikke skriver noget. Og det vil sige, at vores potentiale her, det handler lidt om, at skoler ikke skal notere eller journalisere af hensyn til klageadgangen, for det er der nogen, der er lidt bange for. Det er juristeriet, ikke også? Men de skal gøre det for at understøtte den pædagogiske praksis i sager om trivsel og mistrivsel. Og så er skriftligheden desuden egnet til at sikre overblik, når det er sådan, at man har nogle forløb, der strækker sig over en meget lang periode. Yes. Hvis vi sådan skal opsummere lidt her, så kan man sige, at vi kan se, at det er rigtig vigtigt at skabe stærke fællesskaber med plads til alle elever. Det er simpelthen essentielt for at have en god skole, hvor alle elever har de samme muligheder. En tidlig reaktion den kan forhindre udstødelse og forebygge og mindske antallet af de mange hårde konflikter, altså dagens emne. Og så er der en handlingsplan, som skal arbejde med kulturen i klassen. Altså et barn kan ikke bære ansvaret for en kultur alene, det kan ikke lade sig gøre. Og så er skriftlighed altså ikke jura i den her sammenhæng. Det er et vigtigt pædagogisk redskab. Det må man meget gerne have i tankerne. Det vi kan sige, det er, at der er et vakuum mellem den gode vilje, som vi oplever, at alle skoler faktisk har. Det er også en af grundene til, at vi ikke har brugt vores sanktioner endnu. Vi har kun oplevet god vilje alle steder. Og viden om det nye mobbesyn, det er simpelthen en forudsætning for, at man også kan sætte ind i de her ting. Altså man kan lave en reaktion eller en handling, som vil kunne forebygge den negative spiral, som fører til de her hårde konflikter. Og vi kan se, at intentionen er god. Vi er på vej. Lovgivningen understøtter. Vi skal bare fortsætte med at arbejde med hinanden i den retning. Og hvis jeg sådan skulle til allersidst her skulle prøve at pege på nogle sådan opmærksomhedspunkter, nogle fokuspunkter, som man kunne have i det her, så kan man sige, det kræver altså et vidensløft på alle niveauer om det fællesskabsorienterede mobbesyn og mobbebestemmelserne. Vi skal stoppe med at udpege Jesper. Vi skal stoppe med at handle på individ. Hvad er det for et pædagogisk potentiale, som er i dem her? Og der må man sige, fra DSUM's side, der er vi allerede i gang med at klæde forvaltningsledet på, også til dels skolelederne, i forhold til et kendskab til de her bestemmelser. Og det er rigtig nemt at gå individvejen. Det er rigtig nemt at udpege et offer. Det er rigtig nemt at udpege en mobber. Det kræver faktisk lidt mere at finde ud af, hvad det egentlig handler om.
Men jeg kan også bare sige, at hvis det er sådan, vi gør det her nemme med at udpege skyld, så får vi desværre også det, at det faktisk ikke ændrer noget som helst på kulturen, og derfor så vil det heller ikke kunne mindske de hårde konflikter. Det skal vi være opmærksom på. Og så kan skolerne med fordel lave et kulturtjek med sig selv, altså understøtter deres kommunes kultur og skole, de nye antimobbebestemmelser, for det handler selvfølgelig om adfærd. Hvad siger du? Minut tilbage. Så det passer perfekt med det, jeg vil sige, Anders. Det er helt perfekt. Og der er nemlig også et stort potentiale i at få samarbejdet mellem skole og PPR udviklet, for at få afprøvet, hvordan man får PPR og skolerne til at arbejde bedre sammen om den store fællesskabsopgave, som ligger her. Og det var faktisk det, jeg vil sige. Tusind tak, fordi vi måtte bidrage. Tusind tak både til Heidi og til Jørgen, og der er allerede nogen, der har tegnet sig på. Nu skal vi prøve noget, vi ikke lige har prøvet før i dag. Vi skal nemlig ud på Teams og høre, om Marie Krarup går igennem. Er du ude, Marie? Det er jeg. Og den går igennem, det må I vurdere. Kan jeg høre? Den er god. Tak. Tak for oplæggene. Jeg tror, at der ligger rigtig meget i det her med klasserumskultur og lærerens autoritet, som nogle af oplæggen også er kommet ind på. Og så bliver der i forskellige sammenhæng talt om, at lærerens autoritet måske kan styrkes ved, at man får en længere uddannelse, fordi det har man i Finland. I den forbindelse kunne jeg godt tænke mig at spørge, altså er der nogen, der har undersøgt andre forhold end lige præcis uddannelsen? Fordi sådan som jeg kender Finland, så er der jo en kæmpestor kulturforskel. Altså der er en autoritetstro generelt til stede i den finske kultur, som slet ikke er i den danske. Så derfor synes jeg, det er lidt underligt, at man tager én faktor ud, og så siger, hvis vi ændrer det i Danmark, så vil vi måske få det samme i Finland. Det tror jeg sådan set ikke på. Men jeg tror, at der ligger meget i at højne lærerens autoritet. Så mit spørgsmål er, det her med Finland, har man undersøgt den brede kulturelle betydning i forhold til fravær af vold og mindre mobning måske, og mere orden i klasserne i forhold til andre lande? Og har I nogle bud på, hvordan kan vi højne lærerens autoritet og give læreren mere selvtillid, så læreren i høj grad bliver stand til at skabe den klasserumskultur, som er nødvendig for både at undgå vold, men jo også for at kunne gennemføre undervisning i et fornuftigt miljø? Tak for ordet. Tak skal du have, Marie. Så er det Alex Arntzen fra Dansk Folkeparti. Værsgo. Tak. Tak for gode oplæg. Mit spørgsmål er mest rettet til dig, Jørgen. Og for at jeg bedre kan forstå det, så lad mig blive lidt konkret. Vi har lille Olfert fra 5. C. Han er voldsom over for en elev. Læreren griber ind og siger, det må han ikke. Lille Olfert angriber så læreren og sparker ham. Læreren siger, det må du ikke, hvis du bliver ved. Så skal du over til skoleinspektøren eller skolelederen. Det er lille Olfert ligeglad med, han sparker en gang til. Så siger du, hvis jeg har forstået det rigtigt, efter de almindelige bestemmelser, så må læreren guide, det vil sige, læreren må tage fat og forsigtigt føre ham over til skolelederen, hvis han kan. Du siger så, det står der ikke noget om i bekendtgørelsen for skolen. Og du anbefaler, at vi får de her bestemmelser. Er det rigtigt forstået, sådan som jeg lister det op her? Tak skal du have, Alex. Så er det Anne Mathisen. Værsgo. Ja, tak. Det er til Heidi. Og tak for dit indlæg. Det er simpelthen rart, at der kommer også noget håb om, at der er noget at gøre ved det her. Nogle gange så tænker jeg, hvad skal der til for så at få ændret kulturen alle steder? Hvis nu du bare skulle ramse en to-do-list op til os folketingsmedlemmer, hvad skal vi gøre for, at det her det lykkes? Fordi altså, vi har jo arbejdet med det her siden 2017, som du rigtig nok kommer ind på. Altså, hvad mangler vi at gøre fra Christiansborgs side? Tak. Tak for det. Jeg tænker, at tre spørgsmål i rap, det er rigeligt, hvis vi også kan nå at kapere det. Så jeg tænker, Heidi, du starter. Jeg havde ellers lige brug for lidt tid til den to-do-liste der, men jeg prøver. Man kan sige, at jeg tror ikke på den måde, der mangler en to-do-liste, der mangler tid. Det, man kan se fra vores norske og svenske kolleger eller nordiske samarbejder, det er jo, at det tager omkring 10 år, før man får implementeret noget nyt.
Så vi skal være tålmodige. Vi har brug for tid. Det er egentlig det, vi mest skal. Og så skal vi blive ved med at italesætte det her med, at når vi hele tiden fokuserer på individet, så vil vi blive ved med at understøtte den marginalisering, som startede med at være årsagen. Så det skal være rigtig påpasselige med som samfund, og det skal vi have et fokuspunkt på der. Så jeg tror egentlig ikke, at der som sådan mangler en to-do-liste. Det her, det er en kulturændring, og det tager jo bare rigtig lang tid. Så jeg håber, jeg må nøjes med at svare det i første omgang. Lidt tålmodighed skal vi måske have lidt med det. Og så arbejde måske lidt på den her med at få opkvalificeret ude på resten af oplægsholderne her, kan man sige, i forhold til, at de faktisk har mulighed for at få den viden, som der skal til om mobbeforståelsen og om antimobbereglerne. Det er virkelig vigtigt, for det kan vi se bliver efterspurgt i høj grad. Tak for det, Heidi. Så er det Jørgen. Tak for spørgsmålet til Alex Arnsen. Altså, den situation, du beskriver, den er faktisk dækket af bekendtgørelsen, fordi du nævner altså spark, og bekendtgørelsen gør det jo muligt at bruge magt i nødvendigt omfang for at afværge vold, enten mod andre elever eller mod underviseren, og også hvis der er tale om en eller anden form for tingsødelæggelse. Så i den situation, som du beskriver, som jo sådan er forholdsvis voldsom, så mener jeg sådan set, at bekendtgørelsen, som den ser ud i øjeblikket, er dækkende. Der, hvor der kan være behov for at få udviklet en god praksis omkring det, som man i andre sammenhænge kalder for guiding, altså på anbringelsesområdet. Det er nok situationer, som er mindre konfliktpræget og mindre præget af udadrettet adfærd. Og det kan jo være sådan noget med en elev, som larmer, eller som hele tiden forstyrrer undervisningen. Og for at give en sammenligning til anbringelsesområdet, så har man jo sådan ligesom en trappestigemodel, sådan at i de milde tilfælde, hvor der er tale om en eller anden form for forstyrrende adfærd, så er det, at der er udtrykkelig hjemmel til at bruge guiding, det vil sige, at man altså ikke kommer i håndgemæng med eleven, eller i det her tilfælde den anbragte. Og så er der ligesom yderligere trin, som svarer til dem, der allerede findes i magtbekendelse, i bekendelsen om fremme af god orden. Så det, jeg lægger op til, det er sådan set at få kodificeret, det vil sige få tydeliggjort de muligheder, som ulovbestemt allerede findes, fordi selvfølgelig vil man kunne tage let i elevens arm, hvis eleven er meget urolig og fører vedkommende hen til sin plads eller måske lige frem ud af klassen. Det kunne bare være, tror jeg, nyttigt at få det tydeliggjort ved at få det indskrevet i bekendtgørelsen, og hvis man i tillæg til det også kunne fra ministeriets side ved hjælp af gode kræfter få udarbejdet en vejledning, som sådan mere specifikt og tydeligt redegør for de muligheder, som læreren eller pædagogen har i de forskellige mere eller mindre tilspidsede situationer, så tror jeg, at det kunne altså give mere transparens, at det kunne være en hjælp til at udvikle god praksis. Tak for det, Jørgen. Jeg er opmærksom på, at der er flere på talelisten. Jeg står også i øvrigt selv på, men jeg synes, i respekt for kaffen, og vi har et program, som der også skal fortsætte efter kaffen, hvor vi har en travl minister, der kommer osv., så vil jeg tillade mig at sige, at vi tager en kaffepause nu, og vi er tilbage og starter her præcis klokken 10 minutter i igen, men der står kaffe til jer derude, og værsgo.
første. Jeg vil gerne, inden vi lige starter igen, byde en særlig velkommen til børne- og undervisningsministeren, som nu er med i resten af den her høring. Og på vegne af et samlet udvalg vil jeg gerne takke ministeren for, at ministeren prioriterer tid til den her høring i Folketinget, og også at ministeren senere på dagen også får lov til at få ordet. Det betyder meget for udvalget. Så tak til ministeren. De næste oplæg, vi skal igennem, de er lidt kortere end de tidligere. Her har oplægsholderen kun 7 minutter til sin rådighed. Og den første, vi skal give ordet, det er Thomas Gorte Johansen. Værsgo. Tak skal du have. Og tusind tak, fordi at jeg måtte komme her i dag og give jer et lille bitte indblik i, hvordan hele den her problematik kan se ud fra et fuldstændig hverdagspraktisk perspektiv. Jeg vil starte med at sige, at når man deltager i en høring som denne her, sammen med så mange kloge mennesker, så bliver man meget tit, det gør jeg i hvert fald, inspireret til, at hver gang der er en ny, der har sagt noget, så kunne jeg i virkeligheden lave et nyt oplæg. Og derfor så har jeg, fordi det anede mig godt, det også ville ske i dag, så har jeg besluttet mig for ikke at låse mig selv til et slideshow, så kan jeg jo bare bilde jer selv ind, eller bilde jer alle sammen ind, at det hele det var planlagt fra starten. Jeg har i virkeligheden tre ret simple, tænker vi selv, på min skole, pointer med fra hverdagen, som jeg både vil starte mit oplæg og slutte mit oplæg med at remse op. Og det er, at jeg skal lige sige, at jeg kommer fra den del af skoleverdenen, der arbejder med de børn og de forældre, som rigtig mange af de lærere, vi har hørt om i dag, bøvler med i skolen, ender hos. Jeg er nemlig skoleleder på en special- og dagbehandlingsskole i Hvidovre Kommune for omkring 85 børn i hele den skolepligtige alder. Det betyder, at vi har 85 familier og 85 børn, der alle sammen har oplevet massive, sådan oplever de det i hvert fald, massive svigt, kæmpe nederlag, mange, mange, mange frustrationer, ofte igennem mange år, når de havner hos os. Og derfor er mange af de mennesker, vi arbejder med på daglig basis, de er fyldt til randen, og så meget til randen med frustrationer, så muligheden for at gribe til enten verbal eller fysisk vold, den ligger lige for. Hvis en skole som min ikke skal være et mareridt af vold og trusler og slåskampe og magtanvendelser, så bliver vi nødt til at forholde os meget, meget konkret til, hvordan vi kan arbejde med de her mennesker på en måde, der gør, at de, når de er hos os, føler sig mindre pressede end der, hvor de kommer fra. Det første, vi snakker om på min skole, når vi modtager nye mennesker, både børnene og deres forældre eller andre pårørende, det er, at vi vil insistere på, at det, der foregår på skolen, det er skolens ansvar. Det betyder, at vi udelukker muligheden for, i udgangspunktet i hvert fald, at rette ansvaret uden for skolens vægge, når noget går galt. Og en pointe kan være, at hvis man insisterer på at tage det ansvar, og den indflydelse, der følger med at tage det ansvar, så tager det helt af sig selv pusten ud af enorme mængder af de potentielle konflikter, vi kan møde blandt de borgere, som vi arbejder med, der som sagt alle sammen i forskellig grad er voldsomt marginaliseret. Helt grundlæggende så kan en antagelse omkring det her være, at rigtig mange af de mennesker, der kommer på min skole, og rigtig mange af dem, de har både været igennem mobbeproblematikker, de har været igennem klager over adfærd og alt muligt andet. Det kan være, at den eneste grund til, at det er sådan, det er havnet for dem, det er, at de er blevet presset langt ud over, hvad de magter at være i.
Og her kommer den næste pointe på banen, og det er ideen om at arbejde med udgangspunkt i, at alle mennesker til hver en tid gør deres bedste. Det vil jeg gerne understrege, at der ikke er lavet bred forskning, der har skabt evidens for, at det er sådan, det forholder sig. Der er til gengæld heller ikke evidens for, at det ikke er sådan, det forholder sig. Men det, der kan konstateres, det er, at hvis man insisterer på at arbejde med det udgangspunkt, at alle mennesker til hver en tid gør deres bedste, så mindskes antallet af magtanvendelser af vores forældre og elevers anvendelse af fysisk og psykisk vold markant. Og uagtet, om det så er korrekt, at alle mennesker altid gør deres bedste i den situation, de er i, så bliver det at insistere på at have det udgangspunkt, det bliver givetigt og brugbart. Så en måde at gøre det helt konkret på, er for eksempel, at hvis en elev på min skole, og jeg kan love jer, det sker af og til, det er som sagt børn, der er fyldt op med rigtig, rigtig mange frustrationer, rigtig meget mistillid og rigtig mange oplevelser af at være blevet ekskluderet fra de fællesskaber, som flere af jer har talt om, som det helt centrale og afgørende i arbejdet med trivsel i skolen. Når de bliver mødt med, at det er os, der tager ansvaret for det, der foregår, når de så eksploderer af en eller anden årsag, så er det faktisk os på skolen, der går over til barnet og siger, det må du fandme undskylde, undskyld mit sprog, det må du undskylde, det er jeg ked af. Jeg havde fuldstændig glemt, at det er tirsdag, og det er skiftedag hjemme hos dig, eller at du helt særligt hader et eller andet. Ved du hvad, vi gør det lige om igen. Og det med at sige undskyld, det bringer mig til en tredje pointe fra hverdagen, som vi insisterer på, og som er ekstremt anvendelig i arbejdet med børn og unge, der har det svært, og deres forældre. Jeg siger hele tiden, at deres forældre, fordi på en skole som min, og jeg tænker også, det gør sig gældende hos mine kollegaer på almenskolen, der er volds- og trusselsniveauet, der er selvfølgelig noget omkring eleverne, men der er også rigtig meget omkring deres forældre. Og mange af de forældre, som jeg arbejder med på daglig basis, er jo forældre til de børn, der i årevis har været udsat for ekstreme grader af eksklusion. Så det at ture og sætte sig ned over for mennesker, der sædvanligvis bliver mødt med samfundets eller omgivelsernes fordømmelse, eksklusion og krav, med at sige, undskyld, det er jeg ked af. Prøv at høre, vi tager en tur til Manesien. Det var mig, der var gal på den. Det tager pusten ud af ekstremt mange konflikter. Og på den måde, og ved hjælp af alle mulige andre tips og tricks og knep, så har vi faktisk på min specialskole med de her 85 meget, meget skrøbelige børn og unge fået nedbragt andelen af magtanvendelser, af mobbehistorier og af trusler fra elever og forældre til et niveau, hvor vi i hvert fald ikke har en eneste sag, der er landet over hos jer. Så det var mit utrolig kortfattede og meget hurtige bud på, hvordan man i praksis kan arbejde med nogle af de her ting. Tak. Men ikke desto mindre, så var det meget spændende. Og næste oplægsholder, det er Claus Hjortdal. Værsgo. Yes. Tak for det. Tak for invitationen til at komme og sige noget. Og jeg har ligesom Thomas, jeg kunne lave flere forskellige oplæg efter det, jeg har hørt. Jeg vil bare lige starte med at sige til Lars Peter, at ja, det er hårdt og udfordrende at arbejde på en skole i Danmark. Men det sørger mig også berigende og dejligt. Jeg bliver nødt til lige at lave nogle fakta nedslag på noget af det, der er blevet sagt. Gennem mange år, så har vi konstateret, jeg har været med i det her game i 16-17 år efterhånden, så jeg kender statistikkerne ganske udmærket. Jeg har siddet i Branchearbejdsmiljørådet, hvor vi har set på vold på området,
Vold og trusler mod personalet har altid været højere på specialiseret område, end det har været på almindeligt område. Det er det på alle områder i velfærdsstaten. Så det er ikke noget, der kommer bag på os. I 2009 ændrede vi målsætningen eller lovgivningen om specialundervisning. Vi lavede en 95% målsætning. Det gjorde, at optaget ind i folkeskolen blev bredere. Det vil sige, at vi optog bredere snit af almindeligt området og ind. Og så at sige, kan man sige, at volden flyttede med fra specialområdet over i almindeligt området. Fordi vi lavede den flytning, at man fik flere ind, der tidligere gik i specialområdet. Og det gjorde man uden at erfaring og træning og de gode ting, som Thomas og hans folk ude på skolen kan derude, det var ikke på plads, da man gjorde det. Samtidig nedlagde man en masse specialskoler med deres eget institutionsnummer, hvor det blev registreret, volden blev registreret på det institutionsnummer. Dem lagde man ind under folkeskolen, bevarede dem stadigvæk som en institution, men under en folkeskole. Det vil sige, at de kommer statistisk til at komme ind under almenområdet. Det vil sige, at man flytter volden igen. Så det betyder, at hvis I ser Lars Peters statistikker, så kan I se, at volden den stiger i skolen. Ja, det gør den, fordi vi ændrer måden at tælle tingene sammen på. I stedet for at tælle op på specialområdet eller almenområdet, så bliver det lige pludselig meget mere mudret. Og det betyder, at vi får en masse historier i aviserne om, at volden stiger i folkeskolen, fordi tallene ser ud, som om de stiger. Det gør de også lidt, men ikke så meget. Det er i virkeligheden statistisk nogle flytterier, vi kommer til at kigge på. Danmarks Lærerforening, Dorte vil sikkert sige noget om det lige om lidt. De går selvfølgelig ind i sagen. Der kommer noget om erstatningssager. Det er noget, Jørgen han ved meget mere om, end jeg gør. Men hvis du skal have en erstatning, så skal du have anmeldt en sag. Så Lærerforeningen går ind og får folk til at anmelde det hele, inklusive politi, anmelde børn for vold i skolen. Når I så kan samtidig se, at det er børn i indskolen, vi snakker om, så kan det godt være, at det galt lidt knaster med forældrene, når man politianmelder det her. Så det var også med til at øge antallet af anmeldelser af vold. Og vi kan se, hvis vi summerer op, så kan vi jo se på tallene, at volden er statistisk flyttet fra specialområdet til almenområdet. Det er flyttet på grund af erstatningsspørgsmål. Det er flyttet fra, det er rigtigt, Annie, vi tænker, tidligere var det i overbygning. Hvis vi ser ordensbekendtgørelsen, som jeg kommer ind på lige om lidt, så er den også rettet mod de ældste elever, der kan kigge på straf og sådan noget. Den er flyttet ned til indskolingen. Og hvis vi tager Lars Peters tal, hvis I tager de sidste to år, så kan I også se, at der er det stagneret. Der er volden steget fra 19,3 til 20,2. Det er kun 1% point. Trusler er til gengæld steget med 2% point fra 22,8 til 20,9. Så der har vi ligesom nået den top til, at vi har hvad skal man sige, normaliseret det på et andet niveau. Derfor er de tal lidt interessante, fordi dem kan vi sammenligne igennem en årrække. Temaet i dag handler også om chikane. Der er børn, der chikanerer lærerne. Det er der ingen tvivl om. Vi kan se nogle af de udbrud, de kommer med. Men på vores område kan vi sige, at skolelederne bliver chikaneret. Og det er ikke børnene, det er deres forældre. Vi havde i går, så sent som i går, en leder, som ringer ind og græder. I meget, meget veluddannet område, højt begavet mennesker med meget, meget høj indtægt, chikanerer lederen på grund af nogle beslutninger, som kommunen har vedtaget, så kører de personlig hets på lederen, fordi hun står i spidsen for det, kommunen deltager i. Så der er i høj grad chikane derfra. Det vil jeg ikke gå ind på. Man kigger lidt på handlemuligheder, fordi det er blevet bedt om. Straf virker ikke på de små elever. Det er de små elever, der er hovedparten af udfordringen lige i øjeblikket. Det virker ikke generelt ret tit, medmindre man føler, at det er en straf, og man bliver udsat for, så virker straf ikke særlig godt. Og det virker i hvert fald ikke på de små elever, som det er tænkt. Vi har en bekendtgørelse for at fremme god ro og orden, og den er lige blevet justeret, og det er fint. Der var der er kommet noget ind omkring digital mobning. Der er også kommet ind om, at vi kan aftale hjemsendelse af elever. Ikke som en straf, men som en fælles aftale mellem skole og hjem. Og det er fint. Men den efterlader stadigvæk en hel masse tilbage, som ikke er fint. Og derfor har vi også aftalt med ministeren og forligskredsen og det partnerskab, der er sammen om skolen, vi gerne vil se på ordensbekendtgørelserne. For der er noget i de her ordensbekendtgørelser, der ikke fungerer. Magtanvendelse i særlige tilfælde. Jørgen, jeg må sige, vi fraråder fuldstændig vores ledere og røre ved børn overhovedet på nogen måde. Så guidning, en hånd på skulderen, lige tag i armen, lad være. Vi er retsløse. Vi er ofte alene med barnet, den eneste voksen. Og hvis de går hjem og siger, at de har et blåt mærke, så bliver man fyret. Så vi fraråder
alle vores medarbejdere og vores ledere til ikke på nogen måde fysisk at tage fat i deres børn. Vi har eksempler på 23 børn, der er blevet taget ud af klassen, fordi der er et barn, der ikke vil flytte sig. Så vi er på den måde, kan man sige, vi beskytter det enkelte barns ret til ikke at få overgreb. Til gengæld så efterlader vi personale og ledelsen meget, meget retsløse i det her. Derfor er det nok også nødvendigt at kigge på ordensreglementet og sige, er der nogle ting i det her, vi skal ændre på? Jeg synes ikke, vi skal bruge unødig magt over for børn. Det er ikke det, jeg står og siger. Jeg siger bare, vores anbefaling til medlemmerne er, lad være med at gøre noget fysisk ved børnene overhovedet, fordi I risikerer jeres job. Og det er svært at forklare, når det står på forsiden af den lokale avis, hvad der i virkeligheden er sket, når der ikke er nogen, der har set det. Vi har brug for at arbejde med det her. Vi har brug for noget uddannelse i konfliktnedtrapninger og læring fra specialskoler. Vi har brug for nogle helhedsorienterede, strukturerede indsatser, som der er blevet snakket om. Vi har brug for også lidt ressourcer, selvom det ikke var det, der var fokus på, men nogle ressourcer til at kunne lave noget co-teaching eller to voksne ordninger, hvor den enes opgave er at kigge på relationen mellem barn og underviser. Fordi det er det, der mange gange er i spil. Vi kan se, når vi ser det indskolingsbørnene, vi kan se, at vi har fået en anden type af børn. Det er svært ved at høre efter og rette sig efter en tilrettevisning, vente på, at det bliver tur og sådan noget. Der er en anden børnekarakter, og det er rigtigt. Vi håndterer dem undervejs. Det er også det, der blev sagt. Vi kan glæde os over, at vi trods alt kan håndtere det undervejs. Men vi hører skoleledere sige, at de første børneklasse, første stykke op i anden klasse, bruger vi rigtig meget vores krudt på at, sådan at sige, skolificere eleverne, altså vende dem til at gå i skole og rette sig efter det. Noget, der er vigtigt i alt det her, det er også det, du er inde på, Thomas, det er fællesskabet. Det er det at kunne være en del af et fællesskab. Det er alt det alle børn ønsker, uanset om det er stort eller lille fællesskab. I et halvt minut tilbage. Så er det det, der er det vigtigste. Og derfor vil jeg slutte af med noget, jeg blev så ualmindelig glad, da jeg skulle starte på det her. Jeg vidste, jeg på Øster Jølby Skole, da jeg var der i 2004, lavede en værdisætning for Øster Jølby Skole. De har den sørme endnu, så den er holdt lige siden. Den er nemlig smuk. Med udgangspunkt i fællesskabet og i erkendelse af mangfoldighedens styrke, kendetegnes skolen ved i sit virke og i sin udvikling at stå for gensidig respekt og frisind mellem alle, som har med skolen at gøre. Hvis man tager den op, så skal man snakke med forældrene også om det her. Man skal snakke med hele sit personale om det. Man skal snakke med eleverne om det. Fællesskabet er vigtigt, men frihed, frisind, mangfoldighedens styrke, det er det, vi skal repræsentere i den danske folkeskole. Og det er noget af det, vi skal kæmpe for. Det er noget af det, der også kan mindske volden. Det er noget af det, der bliver sagt, at vi skal have nogle fællesskabsstrukturer, der ikke udløser en dårlig adfærd. Tak skal du have, Claus. Rigtig spændende. Og så er det Dorte Lange for Danmarks Lærerforening. Værsgo. Mange tak for det, og mikrofonen virker, og jeg vil gerne sige mange tak til udvalget, fordi I tager det her spørgsmål op. Det er og igen, og at vi har, og ministeren også er med for at lytte til det. Der er brug for handling på det her felt. Vi er jo i en situation, hvor det her det er noget, som vores medlemmer egentlig har talt om gennem lang tid, og det er meget sjældent med fokus på, at de får slag af eleverne. Det er meget sjældent det, der bliver talt om. Der bliver talt om de underliggende problemer, som er årsagen til det. Fordi det er nemlig fuldstændig rigtigt, som flere har været inde på. Man oplever det ikke som vold, når en elev i afmagt slår ud. Det oplever lærerne ikke som vold. Men jeg vil bare sige, det er et stort arbejdsmiljømæssigt problem alligevel. Vi ser lærere, som efter noget tid simpelthen går ned, og man kan ikke rigtig finde ud af, hvorfor det er. Men det er på grund af de her daglige tilfælde af voldelige udfald, og så videre, altså slag osv., som er nedbrydende psykisk. Og det er, så derfor er det rigtig vigtigt, at der bliver taget fat på det her. Jeg kunne godt tænke mig sådan også at sige noget om, at den undervisning, som når undervisningen lykkes for alvor, så er den trivselsfremmende. Og lærerne ser også de elever, som ikke er i trivsel. De kan bare ikke altid nå at gøre noget ved det. Altså, det er svært at inddrage alle elever i undervisning altid. Det er svært at møde alle elevers behov. Men i det omfang, man kan det, så har man reduceret risikoen for vold og frustreret udbrud i allerhøjeste grad, i meget, meget høj grad. Og Claus har været inde på noget af det. Der er flere, der har været inde på, hvad der skal til.
Altså tolærerordninger. Vi har også hørt i undersøgelsen, at de lange skoledage, så der, coronaerfaringen har faktisk vist os, jo at de steder, hvor man har så kortet skoledagen ned og sat sig på at have flere lærere i klassen med færre elever per lærer, det har været så trivselsfremmende og meget fremmende for det faglige indhold. Altså for den faglige, det faglige udbytte af undervisningen. Jeg kan sige, den reagerer lidt sent. Ja, den kom der. Altså, handlemuligheder er blevet bedt om at sige noget om, og sanktionsmulighederne har været listet op, og dem har vi, og jeg kan også fortælle, vi har også sådan en folder her, som den er lagt ud på jeres bruger. Den er blevet meget rost af lærere, arbejdsmiljørepræsentanter og skoleledere, tillidsrepræsentanter i fællesskab, som prøver at gøre noget i forhold til de her ting ude på skolerne. Så den kan I jo prøve at kigge i. Der er nogle muligheder også for at forebygge sanktionerne. Vil jeg ikke sige så meget om, fordi i min verden og i min medlemmers verden, så ved vi godt, at sanktioner kan være nødvendige, men de afhjælper ikke problemet. Så vi vil meget hellere tale om, hvad er det, vi skal gøre for at forebygge. Og forebyggelsen, den ligger, som jeg nævnte til at starte med, altså i god undervisning. Den ligger i, at alle elever bliver mødt der, hvor de er. Så hverken direkte repressalier, eller hvad som siger, skjulte repressalier, de afhjælper problemet. Det er heller ikke i orden, hvis en elev, som har svært ved at følge med i klassen, bliver taget ud af en dygtig pædagog og laver nogle andre ting. Det er jo faktisk ikke i orden gennem længere tid, fordi eleven har ret til undervisning. Alle elever har et retskrav på undervisning, så det skal vi også kunne møde. Så et budskab til jer også her, det er at sige, den elev, som der tidligere blev taget fat i som eksempel, altså Jesper, som har det her problem med at være udadreagerende og mistrives, det er faktisk ikke sådan, at lærerne ikke ser Jesper. Lærerne ser ham. De kan bare ikke nå at tage hånd om ham. De kan ikke nå at møde ham i undervisningen. Og det er desværre en af hovedårsagerne, når man spørger lærere, hvorfor de overvejer at søge job et andet sted. Det er de elever, som de ikke kan nå. Så det tror jeg er noget af det, som vi for alvor skal kigge på. Og det er også det er rigtigt, som nogen også siger, at problemet med vold og udadreagerende adfærd er steget i takt med, at vi inkluderer flere elever. Og det er ikke, fordi inklusion er noget galt med, det er heller ikke eleverne, der er noget galt med. Inklusion er en god idé, men vi er bare nødt til også at være sikre på, at vi har de rigtige muligheder for at undervise alle elever med de behov, som de måtte have. Lige for meget hurtigt at løbe igennem, hvad for nogle muligheder vi har for at forebygge, der er det så den her voldspolitik, det er rigtig god idé at have sådan en på skolen. Alene det at udvikle den, alene det at lave den, den dialog, der er op til det med skolebestyrelse, lærerne og eleverne og alt muligt, der bliver inddraget i det, det er en rigtig god idé at have det. Fortal om, hvad for nogle risici der er, når der er et højt konfliktniveau i en klasse, få taget hånd om det hurtigt. Kig på de fysiske rammer og kompetencer, og hele samarbejdet på skolen. Hele det her med, at når medudvalget tager det op jævnligt, det er rigtig væsentligt. Også at den enkelte lærer har en tryghed i at vide, hvad skal jeg gøre, hvis uheldet for alvor er ude. Og så er der selvfølgelig også det her med nænsom nødværge, videndeling og opbakning i forhold til det. Claus var rigtig meget inde på det. Magtanvendelse. Vi er jo i en situation, og det er rigtig fint, at lederne siger til os lærerne derude, at vi ikke skal lade være med at bruge fysik overhovedet i samværet med eleverne. Men det er jo også sådan, at vi skal jo gribe ind. Vi har jo tilsynspligt. Så hvis eleverne er ved at slå hinanden alvorligt, så skal jeg jo simpelthen sørge for, at de holder op med det. Så der er noget, jeg er ikke sikker på, at det her på Christiansborg, at de yderligere retningslinjer skal komme. Måske så er det faktisk kommunalt, at man skal i parterne imellem, skal sætte sig ned og definere, hvad mener vi er magt i fornøden omfang. Vi har desværre mange eksempler på vores medlemmer, som har været nødt til at gribe ind, og som faktisk bliver afskediget bagefter. Og det er dobbelt straf, kan man sige, for det er i sig selv meget det grænseoverskridende og ikke særlig rart at være nødt til at gribe fysisk ind over for børn. Så nu er jeg ikke lige helt sikker på, hvor meget tid jeg har tilbage, men jeg har et minut. Det er godt, fordi det jeg så lige kort vil sige noget om, og det ved jeg, at I er i gang med at forberede måske en høring om, nemlig hvordan forbedrer vi inklusionen. Det fortalte du mig lige, Anders, ude i pausen. Det har vi selvfølgelig en hel masse bud på, og vi glæder os rigtig meget til også at diskutere det. Det er nødvendigt, at der bliver en bedre organisering omkring hele arbejdet med at inkludere elever, som tidligere var i specialtilbud. Vi kan godt gøre det, men det kræver de rigtige indsatser. Som jeg sagde før, corona-erfaringerne viser, at den kortere skoledag og midler til tolærerordninger er med til også at fremme både trivsel og det faglige udbytte. Så og bedre visitering, det dækker jo også over, altså, at man griber ind hurtigt. Der er mange gisninger om, hvordan kan det være, at det er i indskolingen, at problemet er størst.
Og så er også god cadeau til os i skolen om, at det må være, fordi vi er gode til at rette op på problemet, og det er vi da også. Men det kunne bare være fint, hvis det ikke skulle gå lang tid først, så der er mange elever, der når at have nogle rigtig dårlige oplevelser og lærer. Så opfordringen er fra os, at vi bruger det gode samarbejde, som er etableret mellem parterne omkring skolen, i Sammen om skolen for eksempel, som ministeren har lavet, at vi bruger det også til at tale om, hvordan kan vi styrke inklusion, hvordan kan vi styrke undervisningsmiljøet, fordi det er simpelthen i selve undervisningen, og det er jo skolens kerneopgave, at vi kan fremme trivsel og også kan modvirke den her uheldige tendens. Tak for ordet. Tak til Dorte Lange. Så er det Monica Lindahl Jørgensen. Værsgo. Tak for det, og tak fordi, at jeg må være her i dag og komme med nogle perspektiver på den her problemstilling, sådan som lærerne på de frie skoler opfatter den. Og jeg vil også sige, at jeg har altså lært rigtig, rigtig meget. Der er jo en fordel ved at være den sidste i rækken herhenaf, og jeg har hørt rigtig, rigtig mange gode pointer i dag. Og jeg har 7 minutter til at sige noget, så jeg vil altså ikke koncentrere mig om eleverne, og jeg vil heller ikke koncentrere mig ret meget om forebyggelse, men jeg ser det fra lærerperspektivet. Det prøver jeg. Og for at svare forholdsvis kort på det her spørgsmål, der er det centrale i dag, så er svaret nej. Vi oplever ikke, at der i dag er tilstrækkelige handlemuligheder til at kunne tage hånd om chikane, trusler og vold på skolen. Og det gør vi ikke, fordi det for os som lærer på de frie skoler i hvert fald er usikkert, hvilke handlemuligheder lærerne har i den enkelte situation. Lærerne har brug for nogle, det er den ene ting, der er noget usikkerhed omkring det. Vi har brug for nogle klare retningslinjer. Vi har brug for flere konkrete handlemuligheder. Men vi har også brug for en pædagogisk frihed til at vælge i den konkrete situation, hvad det er, der skal bruges. Hvad det er for en indsats, man skal gøre. Og så har lærerne brug for generelt, er det vores opfattelse, at chikane, trusler og vold, at det bliver et fokusområde for skolen, for den enkelte skole. Sådan så det aldrig nogensinde bliver den enkelte lærers problem, men så det bliver skolens problem. Det er sådan de tre hovedpointer, og det vil jeg lige kommentere lidt på. Den undersøgelse, som vi har fået præsenteret her i morges, den inkluderer jo ikke de frie skoler. Men vi har faktisk i Frie Skolers Lærerforening i forbindelse med en trivselsundersøgelse spurgt ind til det her med trusler og vold. Det gjorde vi i 2020, og selvom det tilfælde, vi kan konstatere på vores område, det er mindre end det generelle billede, vi fik her tidligere i dag, så ønsker vi selvfølgelig aktivt at bidrage til den her diskussion. Grundlæggende så har vi på det frie skoleområde muligvis, sandsynligvis vil nogen sige, ikke den samme risiko for vold og trusler om vold og chikane, som man har sådan på det generelle samlede skoleområde. Men der er nogle skoletyper, hvor vi kan se, at risikoen den er større, som hører til vores område. Vi ser det særligt på kostskolerne, og vi ser det også på nogle specialefterskoler. Og vi er af den opfattelse, at det her forhold det er faktisk blevet forværret de seneste år, blandt andet fordi, at kommunerne i nogle tilfælde henviser faktisk behandlingskrævende børn og unge til kostskolerne, og en del af de elever, som tidligere gik på kostskole, de henvises til at gå på en efterskole. Jeg skal ikke sige, hvorfor. Det er måske ikke så svært at regne ud. Men i forhold til mulighederne for at håndtere akutte voldssituationer, så kan lærerne på de frie skoler selvfølgelig bruge den magt, der holder sig inden for rammerne af straffelovens regler. Det er det, der handler om nødværge. Det er vi med på. Og derfor så kan vi sige, at overordnet set, så mener vi, at lærerne har rammerne for at kunne håndtere de situationer, der kan opstå med fysisk vold. Det var det der spark over knæet, som der blev nævnt lidt tidligere. Men i forhold til vold, eller til trusler og chikane, når vi er på niveauet under, jamen så er der reelt usikkerhed om, hvad det er for nogle handlemuligheder, læreren har. For eksempel for at fortsætte at sikre gennemførelsen af en undervisning, det er jo det, de er der for, når der kommer trusler og chikane fra en elev, enten mod i forhold til de andre elever eller over for læreren. Sådan som vi vurderer det, så har læreren ikke ret mange handlemuligheder,
medmindre eleven frivilligt vælger at følge lærerens anvisninger og for eksempel holde op med den der generende opførsel, der nu er, eller forlade lokalet, hvis det er det, der er nødvendigt. Vi kan være bekymrede for, at der er mange lærere, der kommer i situationer, hvor de handler på en måde, som faktisk ikke er i overensstemmelse med reglerne. Hvis eleverne og forældrene de vil rejse en sag. Vi oplever også enkelte sager, sådan som, som Dorte og hvad hedder det, taler om, men det er ikke mange sager, der er den type her. Men vi kan faktisk godt være bekymrede for, om vi er retsmæssigt, hvordan vi står i den her situation. Det kan være så noget med, om man faktisk må tage fat i den der elevs arm. Altså, hvad betyder det at tage... jeg kan ikke helt huske udtrykket, men hvad betyder det at tage blidt fat i en elevs arm? Hvor går grænsen henne for at tage blidt fat? Og jeg hæftede mig meget ved det der ord chat. Jeg vil dæleme ikke risikere at chatte til nogen som lærer, nogen som helst steder. Fordi hvor går grænsen for, hvad et chat og et slag det er for noget? Vi er faktisk ikke sikre på helt præcis, hvad det er, lærerne de kan gøre i de her situationer. Vi ved også, at der er nogle efterskoler og kostskoler, der har behov for at inddrage elevernes mobiltelefoner i nogle sammenhænge. Det er i hvert fald ikke tilladt. Det har vi konstateret. Og vi har brug for nogle tydeligere beskrivelser af, hvilke handlemuligheder lærerne har. Det vil øge retssikkerheden, det vil øge trygheden for lærerne, og det er grundlæggende nødvendigt for, at vi kan yde en ordentlig undervisning. Så inden for en veldefineret ramme, og det er måske her, at appellen kan være til jer. Tak. Jamen, så bør skolerne have mulighed for at opstille de her retningslinjer, som harmonerer med den skoles værdigrundlag, der nu er, og den pædagogiske retning, som man ønsker på sin skole. Der skal lærerne selvfølgelig tages med på råd, og det handler både om klassefællesskabet, og så handler det om den elev, som optræder uhensigtsmæssigt i undervisningen. Det er jo det store fællesskab og det individuelle hensyn, det handler om. Og tilspidsede situationer, de skal kunne håndteres professionelt af læreren, og det kræver både viden og handlerum. Og jeg har fået at vide, at nu skal jeg stoppe, så jeg springer lige til min... Jeg har nemlig medbragt... Nu skal jeg se, om jeg kan... Kom frisk... Et slide. Det står her. Vi oplever i dag ikke, at der er tilstrækkelige handlemuligheder for at kunne tage hånd om chikane, trusler om vold og fysisk vold i skolen. Det er usikkert, hvilke handlemuligheder lærerne har i den enkelte situation. Vi har brug for nogle klare retningslinjer. Det skal være budskabet herfra. Lærerne har brug for flere handlemuligheder og pædagogisk frihed til at vælge i den konkrete situation. Lad nu skolerne definere retningslinjer inden for en given ramme. Og til sidst, skolerne bør forpligtes på at forholde sig til chikane, trusler om vold og fysisk vold. For eksempel i samarbejdsudvalget, som det jo hedder, når vi er på statens område, det er vi på de frie skoler. Det er de tre budskaber, der skal komme fra os til jer i dag. Tak for ordet. Tusind tak, Monika. Og så har vi dagens sidste indlægsholder, og det er børne- og undervisningsministeren. Og efter ministeren, så går vi over til spørgsmål og svar igen. Værsgo til børne- og undervisningsministeren. Tak for det. Og jeg ender med at have samme problem som Thomas, og så har jeg forberedt en tale, og så siger I nogle kloge ting, som jeg har lyst til at respondere på, og så kunne man så skrive den forfra. Ikke? Så jeg starter lige med at reagere lidt på nogle af de ting, der bliver sagt i de her indlæg, og jo først og fremmest tusind tak til udvalget for at indbyde til høringen. Jeg synes, det er et enormt vigtigt emne. Jeg synes også, det er virkelig, virkelig svært. Jeg har siddet på socialområdet rigtig mange år og var med til at forhandle de ændrede regler om magtanvendelse, da vi ændrede dem for et par år tilbage. Det er ekstremt svært. Mennesker er mennesker, og børn er børn. Og gråzoner må ikke blive så store, at personalet føler sig i tvivl om, hvad man må og ikke må. Omvendt, hvis man laver dem for små, så bliver det også fuldstændig umuligt at navigere i en hverdag, hvor at børn er børn. Og den balance skal findes, og jeg hører meget tydeligt, hvad I siger, at den balance ikke er der nu. Det må vi jo så få gjort noget ved.
Og jeg har ikke, jeg kan ikke komme med sådan et svar på, skal man så gå ned af den, altså hvad gør vi i forhold til spørgsmål om magtanvendelse, som jeg kan forstå har været op tidligere i dag, om man skulle have klare muligheder for det. Altså alt strider på mig ved tanken om, at man skal, altså jeg kan meget godt lide Claus' opfattelse af, at man som skoleleder skal holde sig fra på noget tidspunkt og tage fysisk fat i et barn. Omvendt så ved jeg også, hvor besværligt det er fra min tid på socialområdet, og at de ting er ikke sort-hvide. Og derfor så vil jeg mest af alt tage det som en opfordring til, at vi får taget den drøftelse, og jeg har indkaldt Sammen om skolen til at tage en drøftelse, men også forligskredsen i november måned. Jeg tror faktisk ikke indkaldt sig noget nu, men det er i hvert fald det, der er planlagt, at vi tager en drøftelse om det i november måned, og jeg synes, vi skal gå til det, for hvor svært det end er, og se om den gråzone, der er, når vi har med mennesker at gøre, om den er blevet for bred eller for smal, så vi får fundet den balance ordentligt. Og så vil jeg sige, at noget af det, som jeg bider mærke i, også ved det, der bliver sagt i forhold til, det var det her med skiftedagen. Altså, hvor der bliver sagt, jeg ved godt, at der er skiftedag hos dig om tirsdagen. Det var Thomas, der sagde det, at ja, det er jo kendskabet til eleven. Og det er noget, der faktisk er blevet nævnt meget lidt i de her indlæg. Men som jeg ikke desto mindre også godt vil opfordre til, at vi får en fælles refleksion over i forbindelse med de møder. Fordi en af de ting, der gik igen i tilbagemeldingerne, særligt fra skoler med mange socialt udsatte børn i forbindelse med coronatiden, det var, at man særligt i indskoling, hvor vi jo ved, at udfordringen er størst, faktisk undgik konflikter. Altså konfliktniveauet raslede ned i coronatiden. Selvom eleverne var i skole, altså fordi det er jo klart, det rasler ned, hvis de sidder derhjemme. Men når de små var i skole, så havde man organiseret sig sådan, at man havde eleverne i de samme klasser med en eller to lærere, der gik igen i samtlige timer. Hvorfor er det nu, det ikke er sådan til hverdag? Jamen det er jo fordi, at vi har lavet en målsætning om, at der skal være linjefagsdækning i skolen. Jeg synes ikke, det er helt simpelt heller. Jeg har ikke det klare svar på, hvordan vi løser det. Fordi jeg synes også, at linjefagsdækning er vigtig. Omvendt må man bare sige, at hvis ikke vi lytter på det, der bliver sagt, i forbindelse med, at vi diskuterer vold og trusler på job i den forbindelse, så synes jeg i hvert fald, vi rammer helt forbi skiven. Altså, så jeg mener, at vi skal lytte på de erfaringer, der er blevet gjort under coronatiden, lige præcis hvad det angår. Det gik igen fra den ene skole til den anden skole til den tredje skole, at de sagde, at konfliktniveauet, det raslede ned af, at man var de samme lærere. Og det er jo præcis forlængelsen af det, Thomas siger. Hvis man er den lærer, der ikke aner, hvornår nogen har skiftet dag, fordi man kommer der kun 2 timer om ugen og kender derfor ikke eleverne særlig godt, så må man slet ikke tage hensyn til det. Det ligger jo så i sagens natur, og derfor vil konfliktniveauet af sig selv stige, simpelthen fordi kendskabet til børn er mindre. Og jeg tror, alle, der enten selv har prøvet at være vikar, eller som har prøvet at haft vikar i skolen, ved også godt, hvad der sker, når der træder lærer ind, som ikke er de vanlige lærer i forhold til, hvor hårdt der bliver gået til makronerne i forhold til at udfordre den autoritet, der står oppe ved katheteret. Så selvfølgelig ligger der noget i det her, vi bliver nødt til at diskutere med hinanden. Så jeg har ikke svaret på det nu, men det er en af de ting, jeg vil bringe op i forbindelse med de drøftelser, vi skal have. Det er at finde ud af, om vi har lagt snittet rigtigt. Så er jeg øvrigt enig i, at der er et spørgsmål om inklusion, der skal diskuteres. Det er jo ikke overraskende, at tager man en gruppe elever, hvor der er overrepræsentation af børn, som er udadreagerende og putter dem ind et nyt sted, så vil den udadreagerende adfærd så flytte derover, og derfor vil det stige. Jeg tror ikke, at vi har ramt spørgsmålet om inklusion rent endnu. Jeg mener i øvrigt også, der er meget stor forskel på, om vi taler i de små klasser eller i de store klasser. Men bare for at tage fat i det der eksempel, det var Dorte, der sagde det, at det nytter jo heller ikke noget, at vi tager et barn ud af skolen til en dygtig pædagog, fordi barnet har jo ret til undervisning. Jo. Men altså, vi skal jo ikke mange år tilbage i dansk skolehistorie, for det ikke var en meget dygtig pædagog, der tog det barn ud af undervisning, men en rigtig dygtig speciallærer, som havde special på linje, og som kunne tage barnet ned i de på skolen tilstedeværende specialundervisningslokaler, og tage sig af barnet og undervise barnet, og samtidig tage sig af de specialudfordringer, der var med barnet. Altså, det er bare, vi ikke glemmer vores egen skolehistorie. Og det vil sige, det er jo ikke fordi, at alle problemer så var løst dengang. Det var det, der ved Gud i himmel ikke. Det var derfor, man lavede noget af det om. Men vi skal huske på de ting, der faktisk virkede, og det var jo der, hvor vi kunne kombinere det at give god kvalificeret undervisning med uddannede lærere, som samtidig havde specialkompetencer. Nå, og så er der jo selvfølgelig spørgsmålet om det med co-teaching, det er jeg også meget optaget af. Jeg tror, det er rigtigt, og det er jo så tilbage til det her med, har man specialkompetencerne til stede på skolen, eller kan man låne dem, når man har brug for dem, i forhold til at få et blik på, hvordan er situationen i klasselokalet. Det vil også være noget af det, vi skal drøfte med hinanden.
Og så vil jeg respondere direkte, Monika, på det her med spørgsmål om kostskolerne. Jeg har rigtig stor veneration for, at man både på kostskoler og efterskoler kan tage imod anbragte børn, for eksempel. Men der er præcis det problem, du siger, at der, hvor det går galt, er der, hvor man i visitationsprocessen og i beslutningsprocessen ikke har været enormt klare omkring, hvad taler vi om for et barn, og er vi sikre på, at de kompetencer er til stede på det sted, de kommer hen. Og der er jo, altså, udfordringen er jo, at det er jo skoleregler og ikke sociale regler, der gælder på en kostskole. Og det vil sige for eksempel på spørgsmål om magtanvendelse, og det er jo det, der er min store, store anke, det er, at vi placerer nogle børn, som burde være på sociale regler, på undervisningsregler, med det resultat, at det bliver fuldstændig miskmasket i forhold til, hvad er det, lærerne kan og må, og hvad er det, man som ledelse skal stille op til. Og det dur simpelthen ikke. Så er ikke noget problem med, at en kostskole og en efterskole kan tage anbragte børn, men kommer de i lidt rigere mål end som så, så skal det altså være sociale regler, der gælder, simpelthen fordi, ellers så bliver gråzonen simpelthen for stor. Altså, og det kan vi ikke have. Nå, så det var sådan lidt reaktioner på de ting, der bliver sagt her, og så bare direkte svar også til Claus, som jo har bragt op over for mig, jeg tror faktisk, det var noget af det allerførste, efter jeg blev minister, var at udfordre mig på, at vi skulle have gjort noget ved ordensbekendtgørelsen. Der er gået coronatid ind imellem, nu tager vi fat om det og får gjort noget ved det. Jeg ser rigtig meget frem til den drøftelse. Jeg ved, at I har behandlet det her rigtig grundigt hos jer, og har arbejdet med det rigtig længe, og det tror jeg, vi kan få meget ud af i det samarbejde, at få flyttet på de her ting. Så er vi selv kommet med nogle udspil fra regeringens side, og der er nogle ting, jeg også vil sige, er vigtigt for mig. Altså, der er jo ikke nogen tvivl om, at den udadreagerende adfærd, det sidder i kroppen rigtig længe. Det gør de for de børn, der går ud over, det gør det også for læreren. Altså, meget enig i det der med, og det var også Dorte, der nævnte det, at det kan godt være, det er lidt diffust for læreren, hvad det er, der er årsagen til, at de ikke længere kan holde til at være i faget. Men spoler man så tilbage og ser, hvad er det for nogle hændelsesforløb, der har været, så er det nok ikke helt skævt, at det sætter sig med tiden, hvis adfærden er meget hård. Så det har rigtig stor en belastning, både for børn og for voksne. Og jeg synes også, det er enormt vigtigt at få slået fast, at børn spejler voksne. De spejler også deres forældre. Altså, så der, hvor der er en voldskultur i hjemmet, ja, altså der er kan der jo så i hvert fald være en eller anden overhængende risiko for, der også kommer det i forhold til ens adfærd over i skolen, når man er sammen med andre mennesker. Og derfor så skal vi selvfølgelig se på den samlede familie. Det er rigtig vigtigt for mig, at vi ser på den samlede familie også, og at man i sin håndtering af de her udfordringer ser på, hvordan vi kan være bedre omkring familien som sådan. Jeg har været meget optaget af som socialordfører familieskolerne. Og det er jo selvfølgelig fordi, at jeg har den opfattelse, grundlæggende opfattelse af vold og chikane og trusler, der spejler børn deres forældre. Og det vil sige, at hvis vi vil det her problem til liv, så skal vi se på den samlede familie. Og vi skylder i øvrigt også børnene, at deres forældre lærer andre måder at opdrage på. Altså jeg selv har haft en plejesøn fra Eritrea, han spurgte mig på et tidspunkt, mor, hvordan får du egentlig Vito og Vika, som er mine biologiske børn, til at gøre det, du siger, når du ikke slår dem. Og jeg kludede på ham, som om han kom fra Mars, og det gør han ikke, han kommer fra Eritrea. Og der slår man sine børn i opdragelsen. Og så sagde jeg, jeg behøver da bare gøre sådan her. Så ved de godt, at nu skal de rette ind. Der er jo ikke nogen grund til at slå dem. Og han var enormt nysgerrig på det her felt, fordi han havde simpelthen aldrig været vidne til børneopdragelse, uden at der foregik en eller anden form for vold i opdragelsen. Altså, hvis vi tror, det kommer af sig selv, at man kommer fra samfund, hvor vold er en naturlig del af opdragelsen, at man så bare kan, så kan man selv gætte sig til, hvad det er for nogle redskaber, man skal bruge i stedet for, så tager vi jo altså fejl. Og der er trods alt stadigvæk mindretallet af lande i verden, der har afskaffet revselsesretten over for børn, skal vi lige huske på. Altså, der er jo ikke noget mærkeligt i, at der så selvfølgelig fortsat er en voldsproblematik, og at den i øvrigt også har en bias. Så for mig at se, at det er utrolig vigtigt, at vi kommer ind omkring forældrene som en del af den diskussion. Ja, og så er der altså en akilleshæl, som handler om manglende viden. Jeg mener, at vi skal have opdateret viden. Jeg mener, at vi skal have opdateret vores kundskaber også omkring konflikthåndtering. Jeg mener, at vi skal rigtig meget, det kan I også høre, i forhold til både speciallærer, men også specialpædagogiske kompetencer. Jeg mener, at der skal være et både veludbygget, men også tilstedeværende
fagligt indspark i forhold til, hvordan man håndterer eleverne. Så jeg mener, der er rigtig mange ting, vi skal tage fat på. Første trin bliver de møder, vi kommer til at have i november måned i henholdsvis Sammen om skolen og i forligskredsen. Så kommer der en rapport om inklusionen, når vi når ind i det nye år. Og der er altså nogle af de store problemstillinger også, vi skal have fat om. Og det er ikke simpelt. Altså, der er ikke noget på inklusionsområdet, hvor man fra det ene dag til det andet kan ændre på tingene, men vi kan komme i gang. Og det ser jeg frem til et godt samarbejde omkring. Så endnu en gang, tusind tak for at tage initiativet til at tage det her vigtige emne, men også helt ufatteligt svære emne op. Så tak for indsparkene, og tak fordi I har taget initiativet til. Ja, tak til ministeren for det her meget spændende indlæg. Nu har vi cirka 20 minutter tilbage, og vi gør det på den måde, at jeg har fire politikere på talerlisten nu. Dem tager vi i første runde, så efter en svarrunde her i panelet, så går vi ud i salen. Det har jeg noteret i hvert fald tre, der gerne vil have ordet. Kommer der tid til en yderligere runde, så tager vi politikerne først igen. Men den første politiker, der har bedt om ordet, det er Mette Thiesen fra udvalget. Værsgo. Tak, tak Anders. Det var tilbage efter Heidis oplæg, faktisk. Så hvad skal man sige, meget er blevet sagt. Jeg kunne bare rigtig godt tænke mig, at nu når vi sidder og drøfter det her, og der er jo en masse ting, der går igen, så håber jeg bare på i mit stille sind, at det her ikke resulterer i en masse nye restriktioner og ny lovgivning, der gør, at lærerne ikke kan bruge deres faglighed, fordi det er i det, taler jeg selv erfaring, det er altså derude, hvor man står og kan lave de individuelle løsninger, de individuelle forløb, bruge sin faglighed, trække på de kompetencer, der også er på skolen oftest, og har tiden til det. Det er der, man kan få løst mange af de her ting. Så det er bare sådan et lille hjertesuk, og så vil jeg bare sige tusind tak til jer alle sammen for nogle rigtig gode indspark. Jeg vil egentlig ikke sige så meget mere end tusind tak, men bare et håb om, at dem, der skal... Det er ikke mig, jeg sidder ikke med i den forligskreds, men at der ikke ender i en ny omgang skolereformsagtigt noget, som bliver presset ned over hovedet, så man netop ikke kan bruge sin faglighed til at løse de her problemer. Så, tak. Tak skal du have, Mette. Og så er det Jakob Sølhøj fra Enhedslisten. Værsgo. Tak for endnu nogle spændende indlæg. Der er kredser meget om magtanvendelsesregler. Og jeg har fornøjelsen af også at være handicapordfører og en varm fortaler for dem. De har mange funktioner, altså de har jo dels den funktion, at det skal beskytte den enkelte elev, men de har jo også den funktion, at det hele tiden skal sikre, at der bliver reflekteret over den pædagogiske praksis, og de har den funktion, at der skal handles på det, at når der er foretaget indberetninger, så er det jo ikke bare for at registrere dem, men det er for at sikre, at man reflekterer over sin egen praksis og laver den om. Man laver ikke eleverne om det, det er ligesom fremgået. Der er mange andre problemer, ikke mindst inklusionsproblemer. Men derfor er jeg varm tilhænger af dem på det sociale område, og jeg synes, det kan være en overvejelse værd. Jeg vil meget gerne høre jeres overvejelser, fordi at sanktioner og straf, har flere sagt, det bringer os nok ikke meget videre. Det er jeg sådan set enig i. Men jeg tror, hvis man tænker magtanvendelsesregler som noget, som tvinger til refleksion og tvinger til at handle, på den refleksion, der foregår i forbindelse med magtanvendelse, så tror jeg måske, at det kan bringe os videre frem. Men jeg er ikke sikker, fordi at man skal jo passe på med bare at løfte et sæt regler fra et område, som passer til det område, og bare løfte mekanisk over til et andet. Men jeg synes, det kan være en overvejelse værd. Jeg vil meget gerne høre jeres refleksioner over det. Tak skal du have, Jakob. Og så er det Alex Arnsen fra Dansk Folkeparti. Værsgo. Tak. Altså, det er jo en fascinerende høring. Det, der er så utroligt, det er jo, at det juridiske svar fra Jørgen Vestergaard er egentlig forholdsvis klart. Han har anvist, hvilke muligheder der er, og også fortalt, hvor der er usikkerhed og hvor vi kan stramme op. Til gengæld så er der usikkerhed over hele linjen i skoleverdenen hos skolelederne, og det har der også været i ministeriet, fordi jeg forsøgte jo at tale med dine forgængere om det her, og ministeriets svar og embedsapparatets svar var meget usikkert. Så jeg er glad for, at du tager det op. Det er jo ikke nogen løsning, Claus, med al respekt, at man lader en hel klasse, 23 elever, flytte sig ud sammen med læreren og lader uromæren blive tilbage. Og hvorfor er det ikke en løsning? Jo, fordi, som Per Fibæk Clausen jo så klart
sagde, så underminerer det jo skolens og lærerens autoritet. Det er ikke nogen løsning. For mig handler det her om, at vi giver læreren og skolen rygdækning. Det har de ikke i dag på grund af den juridiske usikkerhed og på grund af den usikkerhed, der er i skoleverdenen over for de redskaber, man har. Det bliver vi nødt til at håndtere. Vi skal give dem de her redskaber, og derfor er jeg glad for, at vi kommer til at tale om det her, for ellers ville jeg bare have taget det op selv. Så tak for det. Jeg glæder mig meget til det, og mange af jer bliver nok inddraget i det der arbejde, fordi jeg synes, at hele paletten er jo så interessant. Tak skal du have, Alex, og så har jeg faktisk også tilladt mig at skrive mig selv på. Jeg ikke husker, hvem der nævnte det af oplægsholderne, men der var en pointe omkring viden omkring kronologi i forhold til sager og viden, der gik tabt. Hvis man går ind og læser den ombudsmandsvurdering, der er for eksempel Ry-sagen for 2018 i Skanderborg, så nævner ombudsmanden jo netop der, at der faktisk er en journaliseringsdel, der ikke er til stede, der er væsentlig fejl i forhold til noteringerne. Og der kunne jeg godt tænke mig især at spørge måske Claus Hjortdal, er den viden til stede ude på skolerne, eller er det i virkeligheden noget, som man også i læreruddannelsen skal styrke endnu mere, så man for eksempel har et særligt kendskab til forvaltningslov, til offentlighedslov osv., så man er i stand til at varetage sin journaliseringspligt i forhold til kronologien? Det er jo de fire spørgsmål, som der var. Jeg hørte, at Mette Thiesen konkret nævnte Heidi fra DCUM som først, så du får lov til at starte, Heidi, og så tænker jeg, at så tager jeg Claus Hjortdal bagefter, og hvis der er nogen i panelet, der ønsker at byde yderligere ind, så er I meget velkommen lige til at bede om ordet. Værsgo, Heidi, for DCUM. Mange tak. Jeg er faktisk lidt usikker på, hvad der var spørgsmålet i dit indlæg med det, men i hvert fald så kan jeg sige i forhold til det her med, om man skal have yderligere regler ind over, så var en del af pointen i oplægget her fra DSOM jo netop, at der faktisk allerede er et stort uudnyttet potentiale i, at vi øger kompetencerne, nemlig lige præcis. Så jeg vil også sige, at der er der allerede noget, og så skal man selvfølgelig have løftet den viden, som er om det fællesskabsorienterede mobbesyn og om antimobbereglerne, lige præcis. Jeg ved ikke, om det var okay i forhold til det. Mit var sådan set mest en kommentar. Så. Tak skal du have. Så er det Claus Hjortdal. Ja, tak. Lige en kort kommentar til Jakob og Alex i et. Så sige, vi skal blive dygtigere på skolen til at undgå, at der kommer nogle situationer, der kan ende i noget vold, eller trusler, eller chikane, eller sådan noget. Der skal vi arbejde med det. Og jo mindre vi får af det, jo bedre. Men så skal vi på den anden side set også have, når det så går galt, skal vi have nogle regler, som vi kan håndtere. Og det er et problem, at vi kommer hele tiden til at blive sat op mod proportionalitetsprincippet. Når jeg er 2 meter høj og har en dyb stemme af mand, og går ned og tager ved et barn i første klasse, så vil forældrene sige, har du da brug for det, når du er så stor? Det er da alt for voldsomt. Og det er ikke sikkert, det har været det. Men det er det første, forældrene de reagerer på. Og det er svært at forklare, hvis man har været den eneste voksne til stede i lokalet, at det faktisk var nødvendigt at gribe ind på den måde. Så vi har noget omkring det der, som vi har brug for noget, også noget juridisk bistand til at udrede. Til Anders. Ja, når du går på Kongelig Dansk Seminarium, som det ikke hedder der med i dag, så lærer du ikke noget om forvaltningslov. Du lærer ikke noget om, hvordan man gør, når man træffer en afgørelse, og hvordan man laver notater. Det foregår ikke i uddannelsen i dag. Det gjorde det heller ikke, da jeg gik på seminariet. Når man så bliver skoleleder, fordi man har været tilstrækkeligt længe i tjenesten, til man kan gå derop, så er kommunen også så fremsynet, at de sørger for, at vi ikke kommer på kursus i den slags. Det gør vi så i skolelederforeningen og giver dem et kort kursus for dem, der tilmelder sig, de gratis kurser, vi laver, og hvordan man håndterer forvaltningsloven. Vi har fået det indført i en skolelederuddannelse, som der er forholdsvis få skoleledere, der tager. Det er et kæmpe problem, at vi simpelthen ikke bliver ordentligt manduseret i forvaltningsloven, træffende afgørelse, notatpligt og sådan noget. Det er et kæmpe, kæmpe problem i den danske folkeskole, at vi har været alt for vant til en kommunikationskultur og langt mindre en notatskultur. Så der er virkelig også noget, vi kan tage fat på. Tak skal du have. Nu har jeg noteret 3 for panelet, og vi tager jer 3, og så skal vi også nå salen, for der er rigtig mange, der gerne lige vil også komme med et bud herude. Men vi tager dem simpelthen en rækkefølge, fordi de 3 sidste, der er bedt om ordet, Dorte først, og så Monika bagefter, og så ministeren til sidst. Værsgo, Dorte. Ja, tak. Jeg vil gerne prøve at svare Jakob, og så også lidt til dig, Alex. Den her pjæse her, der står en hel masse om registrering.
Registrering er ikke dårligt. Altså, det er faktisk godt til at skabe sig fælles viden omkring, hvad skete der i situationen, og hvad kan vi gøre, altså sådan, så vi kan lære noget af situationerne. Ikke? Det er faktisk det, som... på den måde er den også rigtig god, den her pjæse. Og så lige i forhold til det der med arbejdsskader, altså hvis man skal have registreret som arbejdsskade, at man er blevet slået af en elev, så var det sådan før, at man skulle politianmelde det. Men jeg har fået at vide nu, at det er faktisk blevet ændret lidt, så man kan nøjes med at lave et såkaldt pædagogisk notat. Det er vi rigtig glade for, fordi det er ikke ligefrem fremmende for relationen mellem hjem og familie og skole, at vi politianmelder børnene. Men det har også været jo selvfølgelig nødvendigt at gøre det, også i registreringshensyn. Og så i forhold til skismad, fordi det er et dilemma i forhold til, hvad har vi af magtanvendelsesmuligheder, eller rettere sagt, hvad er repressalierne i forhold for en lærer, som har været nødt til at anvende magt? Det er mere sådan, det er mere den måde, jeg vil vente på. Det er der, problemet kommer. Jeg er ikke sikker på, at jeg vil anbefale, at man lovgivningsmæssigt giver lærerne større magtbeføjelser fysisk. Fordi så ender vi også, vi kan risikere, at vores medlemmer bliver tvunget over på den vægtskål, der hedder, at du skal gribe ind med de midler, du finder nødvendigt, hvis der for eksempel er en farlig situation i en klasse, hvor elever er oppe at slås. Jeg vil nødig stå i den situation, at man så som lærer skal gribe ind og tage hårdt fat og så videre og nærmest komme i håndgemæng med store elever, hvis det er sådan, det er. Så vil jeg hellere sige, og jeg vil heller ikke risikere at komme til at gå for vidt, om man så må sige. Ikke? Så det er et voldsomt stærkt dilemma. Jeg vil hellere pege på, at man kommunalt laver nogle fælles retningslinjer, som man kan være enige om, eller på skolerne, som Monikas pointe også var. Altså få lavet retningslinjerne lokalt, sådan at vi ved, hvad vi snakker om, når vi taler magt i fornøden omfang eller nænsom nødværge. Det er sådan en anden lille ting, der er også, at man kan komme på kurser i noget, der hedder low arousal og alt muligt om, hvordan man dæmper konfliktniveauer med ens kropssprog og alt sådan noget der. Man kan blive rigtig dygtig til det. Tak skal du have. Så er det Monika. Ja, men det var også lige en kommentar til Jakobs gode spørgsmål. Altså i virkeligheden, hvordan bliver vi klogere, og hvordan lærer vi af de situationer, der opstår, og de konflikter, der er ude på skolerne? Og jeg vil ikke gentage alt, hvad Dorte har sagt, men sige, jamen jeg tror, at man skal forholde sig til det her lokalt. Det skal være en del af den politik, man vedtager ude på den. I vores tilfælde er det jo en skole. Hvordan vil vi arbejde med det her? Fordi at få regler ud om, at vi skal registrere om et eller andet, det tror jeg simpelthen ikke giver mening, fordi vi skal kun registrere, hvis vi skal kunne bruge det til noget. Altså, det er meget, meget mere interessant at bruge de der situationer, bruge de episoder til noget bagefter. Jeg har et helt konkret eksempel med en skole, som har arbejdet rigtig, rigtig meget med, at indtil for et par år siden, der har det været sådan, at vold og trusler om vold, det var faktisk hverdagsting på den skole. Men der var bare ingen, der talte om det. Og man gad faktisk heller ikke høre om det i frikvarteret nede på lærerværelset. Så den enkelte lærer, det var den enkelte lærers problem. Og kom derfra og så til, at det blev taget op, og alle tog ansvar, når der var en enkelt situation. Det har taget rigtig lang tid, og det er en proces, men jeg tror, at den er nødt til at være forankret lokalt. Det kan ikke komme centralt fra. Men rammerne for de retningslinjer og grænsen for, hvad man kan og ikke kan, også fysisk, tror jeg, vi er nødt til at have fra centralt hold. Tak skal du have, Monika. Så er det ministeren. Nu skal man jo altid passe helt vildt meget på med at kommentere på nogle konkrete begivenheder, der foregår et sted, hvor man ikke selv var til stede. Men jeg synes også, det underminerer en lærers autoritet at være nødsaget til at flytte de andre elever. Der har været bosteder, hvor man er blevet nødt til at flytte alle de andre beboere, fordi der har været samme udfordringer omkring magtanvendelse. Altså, at man ikke måtte gå længere, og der var nogen, der var så udadreagerende, at for at holde alle sikre, blev man faktisk nødt til at flytte alle andre beboere for at undgå, at der skete skade. Ikke så lang tid senere skete der et mord på det pågældende bosted. Det er jo den lidt mere alvorlige kategori, når vi har med voksne at gøre, men bare for at sige, der kan godt være situationer, så det kan være, fordi jeg ikke har været til stede, hvor det er det eneste, man kan stille op. Men som udgangspunkt, der må det selvfølgelig være det barn, som skal ud af klassen, og ikke omvendt, alle andre skal ud af klassen. Ikke? Jeg vil sige, at nu, Claus, sagde du det her med en 2 meter høj mand og proportionaliteten. Altså faktisk en af de største udfordringer, da vi sad og snakkede magtanvendelse i social sammenhæng, det var det omvendte. Og at der står en 16-årig gut på 2 meter, og med en dyb stemme, og en lille bitte pædagog, på 1,50 meter og hundkøn.
fordi at det var bragt i forslag, at man som pædagog skulle have lidt videre beføjelser i forhold til, hvad man kan og ikke kan. Og derfor så skulle man, så skulle man bringe den unge tilbage til bostedet som pædagog. Det er i dag en politiopgave, så man vil ligesom flytte på grænserne der. Og jeg ved ikke, om I kan forestille jer, at der står en med tatoveringer op til ørerne, som i øvrigt er lavet ulovligt, fordi de ikke er 18 endnu. Og så står lille Lone på 1,50 meter og skal have ham hjem ned fra det sted, hvor han står og sælger stoffer sammen med de andre. Altså held og lykke med det. God tur til den røde plads på Nørrebro. Ikke? Så bare for at sige, at vi skal jo virkelig huske på, at i det der med proportionaliteterne, der er det også et fysisk spørgsmål. Altså det er faktisk ikke uvæsentligt. Det gør en ret stor forskel, om man er den ene eller den anden. Det er ret svært at forholde sig til juridisk. Og derfor er det jo, at nogle af de der gråzoner rent juridisk er gråzoner. Altså så bare igen sige, at hvis vi gør gråzonen for smal, så bliver det for ufleksibel ude i en praktisk virkelighed, hvor situationerne kan være ekstremt forskellige. Men gør vi den for bred, så gør vi lærerne for usikre. Altså så vi må prøve at få fundet det der snit, der ligger mellem de to yderpunkter. Ikke? Men bare for lige at bringe ind, at jeg synes faktisk, at Lone, der er 1,50 meter, også skal kunne være lærer i den danske folkeskole med nogle elever, der er 16 og 2 meter høje og har meget dybe stemmer, og man faktisk bliver bange for dem, når de begynder at blive fysiske. Altså, og der er jeg ikke sikker på, at vi er alle steder endnu. Tak til ministeren. Så skal der være lidt bevægelse i undervisningen, havde jeg sagt. Vi skal have sekretariatet ud i salen lige her til sidst. Og der var en derovre, der havde bedt om ordet for lang tid siden. Ja, lige nøjagtigt. Værsgo. Sig lige navn og så videre. Tak. Amanda Bette fra Dansk Psykologforening. For det første tak for oplæggene, og så sætter vi enormt stor pris på fra Psykologforeningens side, at I promoverer de her perspektiver, der kigger på det helhedsorienterede, og der ikke er individualiserende over for problematikken. Der har vi også forskning på rent psykologisk objektgørelse. Det skaber simpelthen ikke nogen handlemuligheder for det her barn, og det er noget af det i dynamikken, vi nogle gange mister blikket for, når vi tror for eksempel, at svaret er en diagnose. Derudover så vil jeg også sige, at Heidi Johansen, du nævnte det her paradigmeskift, og det vil vi rigtig gerne promovere også i PPR, at man har blik for kontekst, og man har blik for helheden, når man kigger på barnet og ikke kun intervenerer i forhold til det enkelte barn. Jamen bliver bare nødt til at sige, at kigge på det helhedsorienterede arbejde forebyggende kræver ressourcer. Når der bliver sagt fra Dorte, at lærerne skifter job, og det gør de, fordi de ikke kan hjælpe barnet. Det er også derfor, psykologerne skifter job, hvis I kigger på de PPR-tal, der er ude i DR nu. Det er, fordi de ikke kan gøre nok for barnet og familierne. Det er enormt frustrerende. Så der skal tilføres ressourcer, hvis man skal have det her forebyggende arbejde og undgå voldsudøvelse. Og til jer, Heidi, vil jeg gerne specifikt spørge om i dit arbejde. Nu snakkede du om, at en mulighed eller et handlingsrum, mulighedsvindue, du så, var et styrket samarbejde mellem lærerne og PPR. Har du i dit arbejde eller i forbindelse med det, du fremlagde, identificeret nogle steder, hvor man kunne styrke det, noget, der står til hænder, man skal gøre noget fra politisk hånd, skal de fagprofessionelle gøre noget, fordi vi er meget interesserede i, hvor vi kan styrke det her. For det er også med, altså tværfaglighed er også en del af en mere helhedsorienteret indsats. Tak. Tak for det. Så har vi herren herhen, der havde bedt om ordet. Ja, lige her. Ja, hej, jeg hedder Poul Skorp og kommer fra Silkeborg Kommune, hvor jeg lige vil knytte en kommentar til det omkring inklusionsspørgsmålet. Fordi vi er en af de kommuner, som ikke har gjort den øvelse med at sætte flere børn ud i almenskolerne, så derfor kan det ikke være dem, der udfordrer, hvis vi ligger sammen på samme måde i statistikken, som Lars Peter har fundet. Men jeg tænker, det er velkommen, at vi kigger på inklusion i den her sammenhæng, men at vi kigger på det med det blik på, hvad er det, vi kan gøre for at gøre den almene skole så tilstrækkeligt god for alle børn, så vi ikke behøver at snakke om inklusion. Tak for det. Og så herren bagved. Jeg hedder Niels Brønner, jeg kommer fra mit eget firma Magt og Omsorg. Jeg underviser til daglig på institutioner og på skoler i stigende grad i skånsom magtanvendelse. Både i forhold til forståelsen af lovgivningen, og der er skolerne ilde sted, og så også i, kan man sige, hvordan kan man håndtere det rent fysisk, så man ikke ødelægger relationen. Og det er meget efterspurgt. Og usikkerheden og utrygheden er udtalt ude blandt lærerne, og det forstår jeg godt. I mit forarbejde kontaktede jeg en jurist i Undervisningsministeriet og spurgte til formuleringen i fremme om god lov i forhold til magtanvendelse. Og der fik jeg at vide klart, at ja, der er en hjemmel, tredje linje, at det er en hjemmel i forhold til straffeloven. Man må gerne tage fat i børn. Det kontaktede jeg Jørgen Vestergaard med og sagde, kan det virkelig passe? Nej, det kan det ikke. Så når det, kan man sige, panelet her
Jeg synes, det er så synd for vores børn, at vi som voksne er så usikre på det her i 2021. Det er ikke rimeligt. Jeg vil også sige, at nu har vi lige fået at vide, eller gentaget igen, at skolelærerne er den mest udsatte gruppe i arbejdsmiljø i forhold til vold. Altså langt over fængselsfunktionærer og politifolk. Men de står uden uddannelse i at håndtere det. Det kan vi ikke være bekendt. Min kommentar, eller mit spørgsmål er, Jørgen Vestergaard til Claus Hjortdal. Konkret har I overvejet at kigge på lov om voksenansvar og overføre de tre ting med fysisk guidning, afværgehjælp og fysisk magtanvendelse? Fordi jeg mener, det kan overføres en til en, fordi der har været meget grundige og afbalancerede overvejelser på det. Tak. Tak for det. Og så lige sidste spørger herover. Jeg har tre små spørgsmål. Det ene, det er i forlængelse af Lars Peter Andersens glimrende gennemgang af undersøgelsen. Det, jeg ikke kunne høre undersøgelsen, det er, om det er undersøgt, og det bekræftede du også i pausen, at det er det ikke, om der er særlige undervisningsemner, fag eller temaer, der udløser en reaktion. Måske fordi man kommer med noget hjemmefra, som gør, at man reagerer voldsomt, end man ellers ville gøre. Du har kun beskrevet i undersøgelsen, at det kunne være lidt svært med kaos i musik eller hjemkundskab. Og derfor så er mit første spørgsmål, fordi der kan være sådan en reaktion, man lærer hjemmefra, man må slå på Brøndby-fans, man lærer seksualundervisning, det er ikke relevant for dig, osv. Så mit første spørgsmål går faktisk til ministeren, som måske vil jeg gå, og måske også det samlede børne, unge og undervisningsudvalg, om man har overvejet at lave sådan en undersøgelse, inden man kigger på reaktioner. Altså en undersøgelse af, er der fag, emner, temaer, som udløser følelser, som giver de her chikane, volds- og trusselsituationer. For så kan man jo hjælpe børnene i den situation med at håndtere det. Altså fokus på at hjælpe barnet. Et andet spørgsmål, det går på, at du siger, Lars Peter Andersen, at mange skoleledelser har takket nej til at medvirke. Det har typisk været skoler, der har været presset på tid. Der kan jo være et stort skyggetal i, at det er så netop dem, der har det værst, som siger, at vi har sådan set heller ikke overskud til at svare på spørgsmålene. Og der vil mit spørgsmål så være til dig, Lars Peter Andersen. Hvad kan vi gøre for at få også Claus Hjortdal som skolelederen. Hvad kan vi gøre for at få de skoler med, som også er presset? Fordi vi skal jo have viden fra alle skoler, ikke kun dem, der har overskud til at medvirke. Og det kan jo være kontraproduktivt, at dem, der er mest presset, det er måske dem, der ikke svarer. Lige her til sidst, må vi ikke lige høre, hvem du var? Mit navn er Nina Bunde, jeg kommer fra det, der hedder Gruppen Parti, der arbejder med skoler, ja, og underviseres ytringsfrihed og metodefrihed. Tiden den hviler, og vi er lige ved at være færdige. Og mit sidste spørgsmål, det er... Ja, men skal vi ikke sige, det er de to, fordi de skal også have mulighed for at svare heroppe i panelet, og vi har afsat til kl. 12, men jeg tænker, at vi godt lige kan lade den gå 3 minutter over, så vi får nogle konkrete svar. Lars blev konkret nævnt, Heidi blev konkret nævnt, Claus blev konkret nævnt, og Jørgen blev konkret nævnt. Heidi, du er den første, der blev nævnt. Du får lov til at starte. Værsgo. Tak skal du have, tak for spørgsmålet. I forhold til det her med, hvor man kunne styrke samarbejdet med PPR, så kan man i hvert fald sige, at jeg er opmærksom på, at PPR også undergår den her paradigmeskifte, faktisk fra individsyn til fællesskab. Men jeg er også opmærksom på, at man i PPR ofte bliver taget ind, der hvor der er brug for diagnoser på netop enkelte individer. Og der kunne samarbejdet mellem skole og PPR måske styrkes på den måde, at man med de pædagogiske kompetencer, som faktisk ligger der, at man så kom ind der, hvor man kunne tale om forebyggelsen i det. Nemlig ved at se på tingene i fællesskabet, få undersøgt, hvad for nogle ting, der foregår, så det er muligt at sætte relevant ind, netop med de pædagogiske ressourcer, der findes i PPR, men jo også hos det pædagogiske personale på skolerne. Og nu talte jeg rigtig hurtigt og rigtig kort af respekt for tiden, men jeg vil gerne uddybe hver anden lejlighed, hvis du er interesseret. Tusind tak, Heidi. Så er det Claus Hjortdal. Ja, tak for det. Jeg vil tilslutte mig det, du siger, så ikke sige mere om det, men et svar til... til Poul omkring inklusionsdelen. Vi skal se på mange ting. Vi skal se på overgangen fra daginstitutioner til skole. Der ligger noget viden, som ikke kommer med over. Når vi kan se, at volden er i indskolen, så må det også være i børnehaven. Der får vi simpelthen ikke informationer nok med over. Der er ikke blevet gjort nok forudgående, inden de kommer i skole. Det sker ikke på vej fra den ene institution over til den anden. Der må have været noget forud også. Vi skal have set på de muligheder, der ligger i mellemformesystemet, sådan vi ikke kommer der til at sige, nu kan vi ikke have Jens eller Ahmed i klassen mere, nu skal han ud. Inden vi kommer der til, der skal vi ind og kigge på, har vi nogle mellemformer, der kan støtte det, hvis ikke det er, fordi vi er i stand til at løse det ind i fællesskabstænkningen. Der ligger også noget i skole-hjem-samarbejde. Og så til, jeg kunne ikke huske, var det Brøgner, du hed til efternavn? Ja, det mener jeg nok.
Vi har ikke set på den der guidning. Vi kendte ikke den der regel over fra specialområdet, eller socialområdet, så det er en af de ting, vi tager med ind i det arbejde, vi skal se på, når vi ser på ordensreglerne. Det er klart, det bliver interessant. Nina, de pressede skoler er ikke nødvendigvis pressede, fordi de er dårlige skoler. Det er simpelthen skoleledere, som siger konsekvent, hvis ikke det er noget, der giver mig noget for mine børn, så deltager jeg ikke i det. Så de afviser konsekvent, uanset om det er undervisningsministeriet eller finansministeriet eller pokker, så afviser de det simpelthen bare, indtil de får at vide af deres skolechef, du skal deltage i den her undersøgelse. Det er simpelthen, det er veldagen med undersøgelser. Det er 2-3 stykker om ugen, og det vil vi simpelthen ikke sætte tid af til. Tak for det, Claus. Så er det Lars. Værsgo. Ja, og lige til i forlængelse af det, Claus, det er jo et vilkår, når man laver forskning, det er jo frivilligt at deltage. Og det kan være, at de skoler, der er med, det er nogle særlige skoler. Det kan også godt være, at det ikke er. Det ved vi ikke. Det vi ved, det er, at vi har mange forskellige typer af skoler med. Store skoler, små skoler, skoler i byerne og sådan noget. Og det er jo sådan det vilkår, man må arbejde med som forskning. Det kan kun være frivilligt at deltage. Det har vi ikke spurgt. Vi har spurgt om. Vi spurgte kun om i situationer, om det var specifikke fag. Altså om det var mere udbredt, de her hændelser opstod i idræt, musik, men ikke i konkrete emner, der kunne have sådan værdimæssig ladning. Det har vi ikke spurgt om. Og så er det Jørgen som den sidste. Værsgo, Jørgen. Tak for det. Med hensyn til magtanvendelse, så er det sådan, at juridisk set, så er retstilstanden sådan set helt klar og entydig. Men det nytter jo ikke noget, hvis skolelærerne og pædagogerne ikke har klarhed over, hvordan det forholder sig. Så jeg vil meget kraftigt opfordre til, at man giver den der forholdsvis gamle bekendtgørelse, selvom den er opdateret for ikke så længe siden, en grundig frisering med henblik på at tydeliggøre for det, der sker, altså i forhold til det, der sker i skolens dagligdag, hvor grænserne går for de forskellige typer af indgreb i de forskellige typer af situationer. Og jeg er fuldstændig enig med Niels Brøgner i, at man kan søge god inspiration i voksenansvarsloven, hvortil der er knyttet ikke bare en bekendtgørelse, men også en meget udførlig vejledning, som faktisk giver nogle forholdsvis brugbare og klargørende anvisninger på, hvor grænserne går for, hvad man må i de forskellige situationer. Og det handler ikke om at udvide grænserne for lovlig magtanvendelse og fysisk magtanvendelse. Det handler om tydeliggørelse med henblik på blandt andet at undgå det dilemma, som Claus Hjortdal beskriver. Det kan jo ikke nytte noget, at den besked, som den enkelte skolelærer og pædagog får for hvordan man skal agere i sin dagligdag, det er, at du må aldrig røre børnene. For det kan man jo blive nødt til i forskellige sammenhænge, og jeg vil faktisk også, selvom jeg er lægperson for området, hævde, at det kan være pædagogisk og fagligt forsvarligt at gøre det, hvis vel at mærke den indgriben, man foretager, den er afstemt efter situationen. Og så lige en lille ting mere i forhold til Lars Peter Andersens fortrinlige undersøgelse. Jeg tror, at det vil være rigtig vigtigt, hvis du er omhyggelig i præsentationen af dine resultater, som bygger på spørgsmål, der går på forhold, som i hvert fald jeg som jurist ikke sådan umiddelbart ville opfatte som vold eller trusler om vold, specielt når det drejer sig om indskolingsbørnene. Så jeg tror, at det er vigtigt i forhold også til rekrutteringen af nye skolelærere og pædagoger, som skal arbejde i de her situationer, at man ikke får det præsenteret som om skolens dagligdag er fuld af vold. Den er fuld af de ting, som du har spurgt om og fået svar på, men det er ikke nødvendigvis det, som giver et billede i hverken lærernes, pædagogernes eller andre menneskers forestillinger om, hvad vold er for noget. Så jeg tror, du har en udfordring eller en vigtig mission med hensyn til præsentationen af dine resultater. Og med de ord, så vil jeg gerne have lov til at sige tusind tak for
engagementen. Tusind tak for de nyttige oplysninger. Jeg kan oplyse om, at udvalget tager det her på en dagsorden snarest, hvor vi evaluerer, hvordan kan vi komme videre, hvor vi evaluerer de gode råd, som er kommet. Og så selvfølgelig en særlig tak til de oplægsholdere, som har gæstet os både med spændende og interessante oplæg. Meget dejligt, I øser ud af jeres ekspertise, og der er ingen tvivl om, at vi kan bruge det i det videre arbejde. Tak til underudvalget, tak til Alex Arnsen for at ønske den her høring, og tak for udvalget til, at de har bakket op og været så engageret. Til oplægsholderen, der er der en lille gave på vej ud, som I kan tage med, og så vil vi bare sige tusind tak. Og selvom vi er i Folketinget, så synes jeg godt, at dem, der er til stede, må give oplægsholderen en hånd. Værsgo.